TV2 og BT præsenterer Rundt om Frankrig. Pladsen, Bouchard, som nummer 3. Og altså virkelig en stor fransk triumf, en stor fransk start på det 82. 20. udgave af Tour de France her. Men der kan vi læse vel ikke noget rigtigt af de første. Vi kan sige, det var forsigtigt. Her der har vi Chalabert i et studie. Ja, det ser meget lovende ud for Chalabert. Larenc. De franske, store franske navne. Rumminger. Og E.G. ligner han næsten Pantani med de ører. Og ja, Bazin er med nok største skuffelse i dag, men set med danske øjne. Udmærket præstation. Ja, for det kan altså give, som vi hele tiden har haft en anelse om, det kunne give Ries det forspring på holdet internt i det interne magtforhold. Van der Erden, en mand, der har deltaget 12 gange i Tour de France. De Klerk. Og her ser vi, altså, Durand, Laurent, Rosar på fjerdepladsen, González, Aldag. Og det er alle ryttere, der startede blandt de 30 første. Så værlighed spillede virkelig ind i prologen. I dag var Bjarne Riis. Gjorde det udmærket, gjorde det glimrende. Og altså, stadigvæk kan bevare både hans og vores drømme om en placering i top 10 i år igen. Her er Durand ind i den bedste tid. Ni minutter rent kører han på Durand. Durand, som et øjeblik vil blive iført den gule førertrøje, som han så vil bære på første etape i morgen fra Dinan til Lannion. I Frankrig til den kæmpende kult til den 82. 20. udgave af Tour de France. Det vi ser her, det er Claudio Capuzzi, der har angrebet på Falies de Plusek. Og det er her på punktet, hvor der er 87 km til mål på denne første etape, der strækker sig over 233,5 km. Og det er igen i dag i et værlig. Der er meget tungt, der er regnende, det er meget vådt, men også meget lunt og ikke så meget vind. Og så er det Lars Michaelsen, der kører. Lars Michaelsen, der virkelig også har slagfærdigheden, kraften til at kunne køre i det her terræn. Det er godt, at han er kommet over sin skade, som vi var lidt nervøse for her inden starten til Tour de France. Han kørte jo i går en udmærket prolog, typisk bretansk landskab, bretonsk hedder det. Det er Bretagne, er en meget selvstændig, meget speciel del af Frankrig, som havde sit oprindelige sprog, bretonsk, som kommer fra keltisk, indvandret faktisk fra Wales eller fra Storbritannien. Castorama, Onze, Banesto. Og det har vi Bjarne Riis op til højre billedet i Dannebrogstrøjen. Så han er klædt ordentligt på til Tour de France. Så der er nyt angreb fra Novellholdet. Det er den trøje, Michael Blautsuen normalt kører i. Men desværre er han ikke i feltet. En hårdt arbejdende rygge, som bier. Og midt i billedet nu, Bjarne Riis i Dannebrog. Ja, hvis Skibby er så godt kørende, som han
selv gav udtryk for, ham. Han var i går, så er det jo ikke nogen dårlige etappe for ham. Hvis der holdes lidt sammen på feltet, de henter dækker, der ikke sker andet end til de sidste 10 km, skal vi sige det, så er det som om, at det er rum og muligheder for Skibby. Skibby og Lars Mikkelsen, så sandelig. Ja. Og der er også ris. Bestemt. 1.29. Så har jeg altså smidt lidt på det sidste dækker. Bjarne Riis fremme der i fjerde position fra højre. Lige efter Smil. Og vi har åbenbart haft nogle lydudfald, for vi har vide. Det, der er sket det sidste stykke tid, det er, at Erik Dækker er blevet hentet. Manden, der havde 2 minutter på et tidspunkt. Og så er det så småt ved at være Skibby-tid. Riis måske. Eller Mikkelsen. 10 kilometer igen. Og så styrt. Og det er Fadonk, Rudi Fadonk her fra Lotto-mandskabet. Og en Chazal-rytter. Men det er lige de her kilometer, de næste 2-3 kilometer, der er det farlige punkt. Det er her, de skal holde tempoet virkelig højt, for at hindre en Skibby, Ekimov måske, men Riis måske, i at komme væk. Og vi ser styrte her, helt ned i bunden af billedet til venstre. Og det er farligt, og det skal der meget stor dygtighed, teknisk dygtighed til at udføre. Det er det, der sker i sporten, at gnide sig op ad hinanden. Lars Mikkelsen er med i frontgruppen, lurerne bagved, og han kan netop det med at frottere. Endurain rejser sig op og kører frem. Helt ud til venstre, Jacques Durand, den gule trøje i forsvar. Cipollini ligger bag, to af sine folk, har briller, lyse briller. Og Endurain fjerner alle muligheder for at styre det. Så kører Capuzzi på stigningen. Capuzzi, Il Diabolo, kan vi høre, de råber, de italienske kolleger herhenne. Sætter sig frem. Men det kan han næppe gennemføre. Kan næppe sætte den store Cipollini spændt ben for ham. Han har fået et hul. 2 kilometer er der igen. Det er så sandelig en lille folkets fighter, der altid giver noget, Capuzzi. Capuzzi gør alt, hvad han kan her, men så lukkes der op. Feltet spredes ud. Og nu kommer de. Kommer de virkelig hårde folk frem. Capuzzi må resignere. En pæn præsentation af ham. Utroligt, at Barnesto kører ham ind. Ja, Endurain ligger fortsat helt fremme. Men med den meget gule hjelm, er det Cipollini. Og så nærmer de sig heroppe af fortsat Mercanto Uno. Men også Telekom Ludwig er med. Og så løber der helt op. Lars Mikkelsen. Det er store drenge at slås med. Han er selv en af dem. Abdou Djabadov ligger der i fjerde position. Salabert var der. Hvad skal den løven spise til middag i dag? Første etape. Wilfred Nielsen i anden position. Chalabert dernede. Abdou Djabadov. Lars Mikkelsen ligger i midten. Kommer ikke med frem. Så træder sig hårdt igennem. Er det Sølle? Lars Chalabert. Chalabert fører. Chalabert forrest, men han bliver slået.
Chandra i fremme. Og Baldato vinder foran Chalabaya og Abdujabarov. Baldato, Chalabaya og Abdujabarov. Og yderligere et felt kommer hængende ind her. Her hvor vi igen ser sporten. Baldato fremme foran Chalabaya og Abdujabarov. Og Ries på en flot 9. plads. Og her er Baldato i bilen. Og her har vi så resultatet af første etape, altså vinder Baldato foran Chalabaya, Abdujabarov. Og så har vi Ferringato, Lombardi og Rominger på de næste pladser. Og manden i gult er stadig Jacques Durand, som her har tid til et lille smil og kaste blomsterne ud til publikum. Durand foran Brochard og Laurent, Thierry Laurent. Og der er altså bare 2 sekunder op til manden i gult. De danske resultater på første etape. Nummer 9 blev Bjarne Riis, nummer 37 Bo Hamburger, 56 Lars Mikkelsen, 17 sekunder efter, og Jesper Skibby 116, 35 sekunder efter. Bjarne Riis og Hamburger fik noteret samme tid som vinderen. Og i den samlede stilling ser det sådan ud for den danske kvartet. Og ganske glimrende ser det jo ud. Jeg kan fortælle, at Bjarne Riis har oplyst, at han har fået mere frie hænder. Der har været en rivalisering mellem ham og kaptajnen Bersin på holdet, men sportsdirektøren Emmanuel Bombini har altså bebudet, at Bjarne Riis også får lov til at køre sin chance. Velkommen tilbage til den 82. udgave af Tour de France. Rytterne har kørt godt en halv time, godt er 35 minutter faktisk, mere eller hurtigere end tidsskemaet, og er altså i øjeblikket på vej her mod Vitré fra Perrault-Guirec. En strækning på 235,5 km, og der foreløbig haft den, sket den kendsgerning, at Chalabaya, Laurent Chalabaya, der listede sig diskret frem til point til vigtige sekunder i går, ja, han har faktisk har kørt sig i den gule førertrøje i dag. Han er blevet nummer 3 i en spurt, hvor han blev slået af Abdujabarov og Cipollini. Og så vandt han selv den næste spurt foran Lombardi og Baldato. Og har altså i øjeblikket et sekund bedre end Jacques Durand. Ja, det er jo det der tales med ham. Her har vi Bjarne Riis i Dannebrogstrikoten op til højre. Her var der angreb. Vi har startet af Van der Aarden yderst til højre. Man ser feltet trukket langt ud, og vi har de to øverst i billedet. Laurent Chalabaya, der kørte så flot ind i foråret efter sit frygtelige styrt på første etape sidste år. Bjarne Riis. TVM-rytterne ligger og drysser lidt rundt nede bagerst i feltet. Det er Jacques Durand, der kører alene ud. Jeg skal lige have vist, hvor pænt han er klædt på, inden han skal af med den klædelige gule trøje. Ja, det synes jeg, at han fik defekt lige med det samme. Ellers kan man sige, at det var noget af en demonstration. Flat forhjul. Ja, det var da utrolig uheldigt. Ja, det var ærgerligt, at han lige prøver ja. På sådan noget. Så han løb hjem. Han når at hænge fast på karavanen.
flokken af Castorama-ryttere. På vej ind i det store selskab igen. Okay, et snævert farligt sving. Og et meget traditionrigt billede. Med nummer 207, Colas, Stefano Colas, en af foråret, det tidlige foråret, store vinder. 13 sejre, han noteret for i denne sæson. Her er en russer, der er oppe at stå. Bassin midt i billedet. Lars Michaelsen ude til højre med sort skulder. Karakteristiske bygninger her fra Bretagne. Mange smukke gårde. Og så her på Hamburger. Nederst i gul ryg. Ja, han kom et øjeblik helt frem til spidsen af feltet. Lille Bo med den store form. Colas på alene tog tilbage til feltet. Flere defekter. Så skal Onze igen tilbage på plads i front. På jagten af de to herrer her. Van der Arden, Frans Madsen. Og de har ikke meget mere end en halv minut nu. Det er manden med det gule flag, markerende forhindringerne på vejen. Og Bjarne Riis. Madsen, en hollandsk kedel, der koger. Og en gammel mand, der slider. Lars Michaelsen fremme. Og altså små 20 kilometer igen, en Dorein. Ja, sprinterne er der. Charlebert, Nielsen i den belgiske mestertrøje. Men Bassin, Giapuzzi, Lars Michaelsen. Flere interessante navne, der kan køre på distancen, sad der Ekimov også. Her, hvor vi har styrt, det er ikke Indurain. Jeg var helt bange for, at det var Indurain, der var nede, men det er Miranda. Jeg ser ud til, at Van der Arden vil forsøge lige et sidste hug for sig selv. Og Pascal er ved. Ja, det var så en sidste markering, der ikke lykkedes. Det er Skibby ud til venstre, nederst i billedet, kører frem. Nielsen glider med. Skibby time, måske. Jesper Skibby helt fremme. Og virkelig uroligt, meget en uro foran. Men Dorein ligger helt inde til højre. Hvid trøje med nummer 1. Bunjo frem. Skibby. Jesper Skibby prøver at komme væk. Kig nu fremad. 10 kilometer. Og Skibby prøver igen. Ja, han overlader i hvert fald ikke noget til tilfældighederne. Han vil have gult på, men Skibby er i gult. Bare han kunne blive kommet helt i gult. Det kan det Hamburger her. Hamburger. Det er Hamburger. Lillebo Hamburger har kørt frem. De sidste 4 kilometer fra feltet. Så er vi på vej ind i Vitré. Slottet Vitré. Meget en af de smukkeste gamle byer. Middelalderby befæstet med overblik over floden Vilaine. Så bliver der virkelig trådt igennem bagfra.
Det er Lambre. Den rytter fra Lambre-mandskabet ind på de sidste 2 kilometer som første mand. Og Skibby lige efter. Jesper Skibby i anden position. Nu skal der satses. Nøjagtigt som vi snakkede om, de sidste 2 kilometer. Det Skibby kan. Det Skibby er Nick Fredebrist i. Er det Fondrest, han er med? Jeg tror det er Fondrest. En hård herre. Fondrest, turboen fra sidste års Milano San Remo. Og de har fået et afgørende hul, det tror jeg. Skibby sidder godt. På vej ind mod den sidste kilometer. Fondrest forrest. En perfekt situation for Skibby, der i går var i asfalten. Men her virkelig træder igennem. Træder sig ind på scenen i Tour de France igen. Har vundet etaper både i Spanien rundt og i Italien rundt. Og forrige år også i Tour de France. Men det at slappe han lidt til Fondrest, eller slappe han lidt til feltet, vil ikke at træde igennem. Ja, han tog for kort en føring simpelthen. Sparer for meget samtidig. Tænker for meget i virkeligheden i den situation. Skibby, kig fremad og kør. Det er dog godt nok selskab for ham, Fondrest. Det er godt nok for ham. Fremragende ind på den sidste kilometer. Maurizio Fondrest og Jesper Skibby. Men her får de selskab. Er det Smil, der er kommet? Smil er kommet op. Smil kommer op og kører forbi de to, der kigger for mig på hinanden. Hvad gør Skibby nu efter ham? Fondrest ser ud til at blive solgt, men kommer også med. Men han kører et hård gambling, Fondrest. Skibby kører. Smil kører helt ud til venstre. De kommer ikke op. Så kommer også Jalabert, der bliver kørt frem. Og hele feltet. Skibby taber det på gulvet. Ved ikke at køre igennem, simpelthen. Smil fortsat i front. Skibby kan vi ikke se på skiltene. De er ikke synlige på vejen for os endnu. Men der bliver virkelig kørt hårdt bagfra. Og Bjarne Riis kommer med. Bjarne Riis ude midt i billedet. Lige efter Bunjo. Og så kommer de hårde herrer. De store sprintere. Kommer Abdou Djaparov ud til venstre. Cipollini i midten. Abdou Djaparov. Og Cipollini, jeg tror det bliver Cipollini. Det bliver Cipollini. Løvernes konge træder først et års regn og lige ved at smadre ind i fotograferne. Og Riis kommer ind igen blandt de 6-8 bedste. En hårdt kørt spurt, og her er Skibby resignerende. Han havde muligheden. Han havde muligheden. Mere end nogensinde, Skibby. Og ringer igen i et lidt lidelsesfuldt ansigtsudtryk. Men han forsøgte, at han gjorde, hvad han kunne. Hamburger sidder der også. Og Riis lige bagved. Og det er altså flot at se to danskere i kamp med Løvernes Konge. Med Cipollini. Ja, det er virkelig godt. Det er meget lovende. Og kommer han ind på en femte. Jeg tror, det bliver 5 og 6. Hamburger Riis. I hvert fald begge to inden for de 10 første. Og vinder af dagens etape er Mario Cipollini fra Italien, efterfulgt af landsmanden Lombardi og sprinteren Abdou Djaparov. På de næste pladser kom Baldato, Moncassin og endelig Bo Hamburger. I den samlede stilling, en ny person i den gule førertrøje, og den nye person er Laurent Jalabert, efterfulgt af Brochard, Thibaut, Jacques Durand, Thierry Laurent og Mauri fra Spanien. Her er kavismandskabet, og Bjarne Riis sidder midt i billedet, har ikke sin dannebrogstrøje på i dag. Og det skyldes jo simpelthen, som vi var inde på omkring prologen, at der ikke er syet en hel dragt til ham. Og Bjarne Riis straks frem i front.
Og nu vil det vise sig, at vi vil få i hvert fald en anelse af nogle spørgsmål, eller nogle svar på Bassin og Bjarne Riis omkring den her holdkørsel. Det er der ingen tvivl om. Hvor meget vil der blive trykket igennem? Hvor meget vil Bassin arbejde? Hvor meget vil Bjarne Riis komme til at arbejde? Ja, de har en fælles interesse. De vil begge to gerne kravle i klassementet. Men det kommer i første række jo Riis til gode, fordi han er så godt placeret allerede. Igen ved start. Og det er Onsemandskabet. Chalabert er gult lige bag ved Brøkking. Her er det Bo Hamburger, der selv var helt i front for at sætte tempoet yderligere op, hvor TVM er på vej ind i mål. Men altså ikke en tid, der i hvert fald er inden for det et minut af det bedste. Det er, hvad vi kan se. Og se, de kører mod tredje bedste tid. De er næsten ved at være lige så dårlige som Kelme. Så man må sige, i dag var der dømt nedtur for Hamburger og Skiby. 1.17.56. Så det vil formentlig betyde op mod 5 minutters tidstab for Bo Hamburger. Det lyder ikke godt. Banesto, Ruye, fightende, forserende forrest ved 54,5 km. Og det ligner et hold, der kører igennem. Ja, det, og det er ikke til at tage fejl, at jeg ryger med det. Se en drejende, men han vil tage trøjen i dag. Bedste tid indtil nu til Banesto. Han skal altså køre 34 sekunder bedre end Onse, altså det skal hans hold, for at tage trøjen fra Chalabert. Men derimellem ligger altså Mapheim-mandskabet, som vi ser her, og Gevis, der har kørt på bedste tid indtil nu. Ved 22,3 km, altså ved den første punkt. Her er der en mand, der virkelig har kræfterne fremme og viser dyret i sig, nemlig Endorein, der har trådt som, ja, som en berserk herind mod mål, og de er på vej ind i bedste tid, Banesto-mandskabet. 1.13, eller 1.14 passerer de nu, og vil altså klart slå MG-mandskabet. Syv mand med over stregen, Ruye, også blandt dem, og det tyder på, at han har stor form, det glæder vi os til. Til bjergene. Ja, det er også typisk ham, der kørte dem ind i målet. Meget, meget stærkt. Og her kan vise ballandmandskabet Bjarne Riis hold. Her ser vi efter 42 km, hvor alle hold... Ikke alle hold igennem endnu. Mapai mangler. Castorama mangler, men kan vise bedste tid. 35 sekunder bedre end Onse. Chalaberts gule trøje er i fare. Vi ser den her midt i. Dannebro og Lars Mikkelsen og et hold, der kender tiden. Christina er på vej over stregen. I tredje bedste tid. Og Lars Mikkelsen med. Og det betyder, at de har slået Lampre, Novelle, Brichala. Og så Bassin i front for Gavis Balland. Bjarne Riis ned bag ved drikker af flasken lige nu. Men som et lille missil, Bassin der i front. Ja, der var virkelig en mand, der understregede kindbenende struktur i ansigtet. Ja, han ser ud til at være virkelig kørende. Og bedste tid. Og så ved 54 km, så nøjagtigt som de havde ved 42 km. Og her, et virkelig hårdt forsvar på den gule trøje. Chalabert. Onse. Brøkking i front. Sylle i anden position. Med 54 km i timen. Næstbedste tid med 54 km punktet. Gavis Balland med Bjarne Riis på vej mod mål.
har været ude 1 time, 12 minutter, 5 sekunder. Både bassin og ris er i flokken. Og det er Gotti, der kunne køre sig i trøjen, der kan køre sig i trøjen, der førte og virkelig knokler for at få en god tid. Kommer også Ries med. Bassin i tredje position. Fører Ries frem. Ries med den hvide mund og det store trøje. Bag ved ham bag Bontempi. Bassin kører frem. Næsten en demonstration af Bassin. 1.13 siger tiden nu. Og det ligner en erobring af trøjen, det her. 1 minut mellem Banesto. Det betyder, at Gotti kommer i trøjen. Tager den frem på Indurain. Og så har vi haft en, vi havde overset, eller en, vi troede, vi så. Det var der for meget, jeg skal sige, optimisme i. For lige for et øjeblik siden, der rullede Lars Michaelsen ind over målstregen her. Og han har altså smidt flere minutter, og er sat af gruppen, af Festinas gruppe, der ellers kørte. Så glemmer han, at de har kørt for hårdt for ham simpelthen. Eller måske har han haft en defekt, det ved vi ikke. I hvert fald kommer han først ind nu, flere minutter efter Festina. Onse nærmer sig. 1.13.30. Jeg tror lige nøjagtigt, den holder. Den her 43, Chalabert skal af med trøjen. Så må vi erkende regnefejl. Chalabert beholder trøjen. Det er 35 sekunder kun. Så han har lige nøjagtigt sekunde til Indurain. Sådan er det. Men hvis man skal lægge noget symbolsk i den måde, de kører over stregen på, så er det også som om, at Bjarne Riis slår i bordet der ved at køre ind foran. Ja, han giver Bassin tilbage efter Bassin har trådt foran ham. Og vinder af holdtidkørselen, altså Gewiss Ballandholdet med Bjarne Riis. Nummer 2, Onse, 35 sekunder efter med Syllebeholdet. Banesto blev nummer 3, 59 sekunder efter med Indurainbeholdet. Nummer 4, Mapai med Rominger-beholdet, 1 minut 33 efter. Så MG-holdet, 1.34 efter. Men her har vi vinderholdet med Bjarne Riis i centrum. Vi følger i øjeblikket to ryttere, der er udbrud, hvoraf vi har fået oplyst, at den ene er Let Danoir, men vi kan også se, at der sidder en fra Kelme-holdet hos ham. Kelme Castorama, men feltet er lige efter. Let Danoir har haft 3 minutter og 15 sekunder. Ellers har det været en meget rolig dag, indtil nu feltet har stort set været samlet hele tiden. Der er lidt spørgangreb i øjeblikket, men en dag, der løbsmæssigt slutter i et meget køligt Le Havre, Frankrigs næststørste havneby efter Marseille, den femte største i Europa. Danoir får nu selskab. De to forfølgere er nået op til ham. Og lad os så se, om der kan blive etableret en trio, eller han falder igennem. Le Danoir, danskeren, som det betyder, hænger på. Resten sekunder til de to herrer her. Capello Thibault. Chalabert har det godt i gult. Smukt udsyn over Pays d'Auge i Normandiet. Men feltet har hele tiden kontakt med dem, kan se dem på de lange, lige veje her. Jabberov har defekt.
og en holdkammerat parat til at aflevere hjulet til ham. Der er fire mand på række fra Gewiss Ballan, Per Ries. Fremad, bare på siden af Cipollini, forbi ham. Og aner vi baggrunden, Ponte Normandie. Men så er Gewiss Ballan helt fremme. Banesto på hjul. Men også fortsat deltagelse af Onze. Og her, styrt fra Mercanto Uno. Thibaut foran Capello. Det er også meget smukt syn. Og nu er de ved at blive hentet. Men for Thibaut. Hvad kan jeg ane Skiby? Ja, Ries sidder også godt fremme. Men sprinterne begynder at komme. Og Skiby bruger sin vante teknik. Vender hovedet bagud og diskuterer. Johan Musso bliver hentet, kunne ikke holde, og så begynder sprinterne at blive kørt i stilling. Mercatone-mandskabet. Skal de virkelig? De løber med, at der er styrt. Alvorligt styrt her i svinget. Flere policyfolk involveret. Også MG-mandskabet. Men her sidder de forreste, der er set. Bruchelin, Van der Arten var med. Og også Nielsen her, der var så ilde ude sidste år, måtte i asfalten. Chalabert var der. Og en lotto-rytter ligger helt inde ved barrieren. Men kritisk situation for Chalabert. Det er jo frygteligt, at netop Chalabert, Nielsen, som var de hårdest ramte af styrtet sidste år i Armentier, og så med den gule trøje på. Prøv at se Van der Arten, hvordan han trækker Chalabert med op. Meget sympatisk. Stor gestus. Køres der fra Lotto-mandskabet. Motorola med. Gewiss. Astorama kommer op og blander sig. Og jeg genser det. Tæt ud. Bjarne Ries kommer. Bjarne Ries kommer. Bjarne Ries ud til højre i rødt. Kører med Mercatone-holdet. Prøver at komme med på Cipollini. Men han bliver gemt ind i flokken. Og så kommer de hammerne herop. Det bliver ikke Bjarne Ries i dag, det bliver Cipollini igen. Cipollini med sin anden sejr. Og Cipollini slår lige nøjagtig Erik Zabel i spurten. På Hamburg og var ind over. Og Skibby. Og Skibby også. Altså alle tre danskere
derinde, og ingen af dem ser ud til at være i asfalten. Bjarne Riis på ny. En stor afslutning, og her kommer Chalabert. Hammeren ind. Han har smidt 32 sekunder til Cipollini. 37. Afslutningen i Le Havre kom til at tilhøre sprinterne Cipollini, foran Erik Zabel, Moncassin, Thierry Laurent, Frankie Andreu og Jan Svoboda. Vi sidder ved Dunkirk, kigger ud over vandet, de brede strande, og her har vi dagens felt på vej mod Dunkirk, ude på en stor, en lang, en faktisk ret krævende etape på 261 kilometer. Og her Rolf Giermann. Jamen, ingen trussel for den gule førertrøje, i hvert fald ikke forløbig. Men det kunne være rart, hvis Bjarne Riis for eksempel ved et mindre uheld kunne få et par sekunder mere end Gotti i den sidste spurt. Det er jo ikke forbudt for ham at køre i spurten. Det er det ikke. Jamen, den forreste. Og her får vi hans tid. 1.57. Har altså holdt lige de der omkring 2 minutter i lang tid, i hvert fald over de sidste 6-8 kilometer. Ja, det er via Saint-Omer. Der er et kloster fra 7. århundrede. Og en smuk katedral, skal vi se. Og det er floden A. Floden A, altså med to A'er. Skal selvfølgelig ikke udtales Å. Så nu det er et vandløb. Og nu vil tempoet blive skruet voldsomt op her, hvor de inhalerer Jamen. Nyt angreb, Motorola. Bauer kører. Og det er Nicolas Lota, der er gået med ham. MG er altså repræsenteret igen. Riis stadig i forreste del af feltet, der har øget tempoet. Sebastian er ved her, men nummer 55 har det ikke godt, ligger hele tiden tilbage, som en af de aller sidste i feltet. Og der Klerk, som vi også så i går, kom sent ind. Tyve sekunder mellem Bauer og Lota og feltet. Igen ved de forreste. Og det er ligesom, om feltet holder en pande frem og stejer de to. Skibby kører frem. Jesper Skibby og Bjarne Riis. Skibby yderst til venstre. Ja, goddag. Skibby yderst til venstre. Og Bjarne Riis midt i. Og her er en cykel, som... Ja, det er sådan en rumming at køre på. Hans trøje ser i hvert fald sådan ud. Stort og rundt. 16 kilometer. Og Bauer. Lota er altså hentet. Her var der resterer omkring 15 kilometer. Og så er der defekt. Jacques Durand. Det tog ikke 10 sekunder. Og det må det heller ikke. Og så er vi ved at være i nogle situationer, hvor feltet netop kan trækkes i stykker, som vi så forleden dag. Der, hvor Bjarne Riis skal kende sin besøgstid. Og styrt. Mere uheldigt kan det næsten ikke være. Durand nede. Og han ser ud til at være helt nede. I sin kamp for at komme op til feltet igen efter defekten, skrider cyklen under ham her. Den mand, der har fightet så flot for sine holdkammerater, der venter på ham her. De store kører ind i Dunkirk. Bugno. Nu kører Bugno. Bugno accelererer. Er han i det høje gear? Fax, en onserytter efter ham. Ham holder de øje med. Bugno for anden dag i træk i angreb. Ligger
langt ned i det samlede klassement. Han er 1,52 efter. Og Indurain igen helt fremme. Der bliver virkelig ikke givet ved dørene i dag. Og hvor har vi så Skibby nu? Og ser roligt ud lige midt i feltet. 2 kilometer. Og så må vi igen se det Skibby-tegn. Ned langs promenaden, hernede er kørt på gearne, hvor de ikke har kørt siden 1932. Stevens først. Indurain synlig bagved. Kører mere et løb af sikkerhedsmæssige årsager. CVM fremme, vi er i tvivl om det er Skibby. Eller er det ham, der kommer helt ud til venstre? Ingen har fået holdet sidste kilometer. Så resigneres der på TVM. Polti kører. Affidanza som hurtigst i den grønne trøje. Cipollini på plads. Abdujabarov. Musso sidder der. Den store hammer er fremme. Cipollini sidder godt på plads. Har en rytter tilbage, så angrebet står ud til højre. Cipollini sidder godt helt inden. Tredje position, prøver at følge ham. Mapai kører, så kommer Abdujabarov midt i billedet. Cipollini ligger lige efter ham. Det bliver tæt mellem Abdujabarov og Cipollini. Og Bill Jevens kommer med frem. Bill Jevens, den nye unge sprinter, vinder. Bill Jevens slår Sabel. Slår Erik Sabel. Sejr til TVM-mandskabet. Og det er lige nøjagtigt, hvad de har brug for efter holdkørslen. En lidende flok på vej ind mod mål. Manjang, Jacques Durand i den for anden dag i træk. De to herrer i blot. Sprinterne prægede igen en etapeafslutning. Bleilevens foran Svorada og Sabel. Gevis Ballan, den gule trøje, så vi lige et glimt af forrest i feltet. Velkommen til Tour de France. Vi er på vej fra Dunkirk til Charleroi i Belgien. Og det vil sige, at rytterne nu altså kører ind i, ja, det man vel nok kan betegne som en lidt rodet nation, eller måske nærmere et arrangement, nemlig Belgien. Vi kører ind i området her ved Charleroi, hvor rytterne skal gennemkøre en rute på en 5-6 km inde i byen, og det er, skal jeg love, noget med sideveje og knæk og frem og tilbage, som belgiske veje nu engang er. To mænd er i udbrud. Det er forrest Herman Frison, der kører sit 9. Tour de France, og han er sammen med Simon, François Simon. Her er han. Men vi taler om Gotti på jul hos Bontempi. Og som vi kan se i dag, så er alle iført hjelm. Det er simpelthen et krav fra de belgiske myndigheder. Et krav, som man også arbejder med at få indført i Danmark i øvrigt. Bjarne Riis. Og hele Gevis Balland. Man skaber fremme kun lige en enkelt rytter blander sig fra Mercatone-mandskabet. Og det kan være, at de synes, at farten er faldet lige lidt nok, eller til at blive lige lav nok. De har jo Cipollini siddende, og som sagt, så er det en af sprinternes sidste muligheder. 3.35. Så er det altså hentet et halvt minut. Se Riis, hvor roligt han sidder. Let han er i sin kørsel. Godt overblik. Ser det hele taget godt ud.
man kan også fornemme den, hvad skal vi sige, positive ting, at han er ret, han har den der irritation, når han kommer ind. Feltet trukker langt ud. Vi er i området, hvor Sambrafloden, det her er en kanal selvfølgelig, men det er også et område, der er genmærket af Sambrafloden. La Eno hedder provinsen. Og det er Canal du Centre, altså centrumkanalen. Men det er jo også et spørgsmål om, hvor åbent spillet er inden for sådan et hold, når sportsdirektør Bombini siger til Ries, at han har frit slag, kan tage trøjen, hvis der er en situation, der tilbyder sig. Siger han så det samme til Gotti? Ja, Bjerne fortalte jo, at han blev kaldt tilbage, decideret til Bombini i går. Bombini sagde, du kan tage trøjen, når du vil. Som et kompagni kommer de med støvet omkring sig, varme, diset. Sammensmeltning, en kendskærning. Feltet samlet. Og her er Bjørn Ries. Skibby fremme til højre i billedet. 5 kilometer. Vi så Skibbys ryg fremme i forreste del. Godt sted har han placeret. Bjørn Ries sidder i midten. Står op på cyklen. Banesto sætter tempoet voldsomt i vejret sammen med åndsemandskabet. Stevens. Stevens kører, han har Banesto med sig. Vi ved, at Ries sidder godt fremme. Skibby sammen med Bjelljevens. Men det vil blive en sag for Bjelljevens. Ikke nogen tvivl om det hos TVM. Banesto kontrollerende. MG-mandskabet. Skal han alligevel komme frem? Eller undskyld, Mapai-mandskabet. Skal han alligevel komme? Musso. Der forsvinder Stevens ned i feltet. Holds fortsat tempo af Banesto. Men der lurer os fra alle sider. Cipollini kommer frem, ja. Meget velplaceret. Femte position. Ja, det bliver svært for at spise med ved for Bjørn Ries. Cipollini i forsvar for sin grønne trøje. Endorein eller forrest i sikkerhed for sin trone. For Chala. Cipollini følger du ham i midten. Er der skubbes lidt. Novell kommer ud til højre med Abdul Jabbarov. Cipollini prøver at lukke. Cipollini nede i fjerde position. Er det ikke Mofter? Jeg tror, det er ikke Mofter, der sidder helt fremme. Igen kører Mercatone det ind. Og så bliver der åbnet. Sidste kilometer. Cipollini ser ud til at have kontrol. Han er en mand helt foran og peger efter og kører efter. Kommer Fidanza også med. Og Bjelljevens. Fortsat Cipollini, der ser ud til at være styrende. Mapai så angribes der fra Fidanza. Han resignerer. Trøjen resignerer. Og spurten køres hårdt ind. Abdul Jabbarov ser ud til at tage trøjen. Telekom Sabel er fremme. Og Skurada sidder der. Fidanza i midten i det gule. Lambros Skurada. I en hård tæt spurt. Sabel kommer herude. Og det er Pierre Jack Sabel. Sabel foran Chalabert. Og Ries kommer ind der.
Hamburger i mål, men også til trøjen. Scotty kommer ind. Det store sekund eksisterer endnu. Sabel har ligget og luret hele tiden, har været så tæt på. I dag var han virkelig slebeskarp. Og her Gotti, der forsvarer sin gule trøje. Det store sekund eksisterer altså endnu mellem ham og Ries. Ries, der ellers sad der og lurede på enhver mulighed. Og i menneskehavet modsat, hvor vi sidder, at der er masser af danskere. En lille dreng med rød kasket, gul førertrøje, stikker op, viftende med det danske flag. Kigger nok efter Ries. Og her ser vi, hvorfor er Ries er kommet i gult. Og det betyder, at der er noteret en tidsforskel i mål. Og Ries på podiet. Og en stor dag for dansk cykelsport. Bjarne Ries ifører sig den gule førertrøje for første gang. Gjorde som annoncerede, tog den fra Gotti. Det må jeg sige, kom bag på os. Men det er et smørgul smil, der vinder noget fra Bjarne Ries. Og her hyldesten, og her kendskærningen. Ries fører den 82. udgave af Tour de France. Meter. Han holder sit malende tempo. Indurain, som om han virkelig tester sig selv til i morgen. Brunel. Ja, han kigger frem mod triumf. Belgisk sejr i Belgien. Og Elias. En mand fra Flandern. Vinder her i Vallonien. Men Belgier, det er han jo. Ja, det er fremme af stregen. Det er derfremme, jeg skal høres om lidt. En Durainske ansigtet. Ligger det på skrå, træder hvad han kan. Kan køre en sprint. Men Brunel i vinderposition. Og her træder han. Kommer Brunel. Og en Durain opgiver svarer. Der blev talt belgisk her. Men det var en spansk servering. Johan Brunel vinder af etappen i Liège. Og tiden ser vi hernede. Han havde 26 sekunder til Bjarne Ries. Der kommer kæmpende ned bagved. Han får 20 sekunder fra sejren. Så Bjarne Ries var altså fra i morgen igen kører ikke vist Ballands lyseblå trøje. Dannebrog selvfølgelig. Dannebrogsfarven. Dannebrogstrikon. Skibby kører ind. Og sikrer sig en flot tredje plads. God præstation af Jesper Skibby. Og en dag, der blev nøjagtigt så dramatisk, som vi havde forventet. Men Bjarne Ries kunne altså ikke svare på de angreb, som kom fra Chalabert. Allerede i den første af de tre spurter sikrede Chalabert sig 4 point. 4 sekunder. Så 6 sekunder. Bjarne Ries kun 2. Så var forspringet altså udlignet. Og så kommer man ind med de hundrededele af sekunder, der er i forskel i prologen. Og der stod Chalabert bedst. Og sikrede sig trøjen. Men hen her tog den så, eller tog sidste stik hjem, nemlig holdkammeraten Johan Brunel. Sikkert kør. Og hans anden etappesejr
i sin Tour de France-karriere, der har strakt sig over 6 løb indtil nu. Man må sige, at han virkelig har haft spændt et luksuslokomotiv foran sig. Og det simpelthen den eneste gang, han kørte forrest i det udbrud, det var i spurten. Det må være med en lidt bitter smag, at Indurain indkasserer den. Men til gengæld har Indurain jo så også fået sig godt betalt i sekunder i forhold til sine direkte rivaler. Men hvad har det kostet ham til enkeltstarten i morgen? Er han så overdådet i form, at han kan tillade sig den slags virkelig ekstravagante udbrud? Ja, det må han jo være, for ellers vil jeg ikke sige, hvad han er. Nej. Det er virkelig en usædvanlig måde at forberede en enkeltstart på. Brunel, Indurain og Skibby er så fortsat dansk med fremme i dette Tour de France. Se her, Skibby til venstre. Sejt suger han tredjepladsen til sig. Og de kommer ellers bagfra, de hurtige sprinter. Og Bjarne Riis midt i billedet. Må se målstregen og det gule eventyr passe i denne omgang. Chalabert er velplaceret igen. Femtepladsen. Lykkelig mand i Belgien. Ja, det er virkelig et dobbelt stik, han tager hjem, Brunel. Gule trøje, hård etappesejr og en klimaoperation, Indurain har lavet, som tager tid fra alle de direkte konkurrenter, Racine, Rominger, Chalabert osv., Riis, Pantani. Men hvad vi har savnet hos Onsoholdet tidligere, så lad os lige følge Skibby igen. Flot flyvende herude til venstre med Hebner efter sig. God stedighed i det, han har foretaget sig her, Skibby. Forfølgelsen gav altså også bonus. Og her har vi ham, kører efter 7. bedste tid, altså en fremragende enkeltstart, ny stor præstation af Jasper Skibby, kører ind på en 8. plads, slår Ludvig. Godt, det er en rytter med stolt opfattelse af sin profession. Selvom han ikke kører efter klassementet, så kører han en god, solid enkeltstart, der passer hans klasse. Hamburger er nu været ude 1.09.47. Og vi ser Rominger i ved starten. Hamburger på vej. Og vi kan se, at han kører mod 5. bedste tid. Mod Banaras, mod Lely nu. Og understreger virkelig, at han er kørende. Hamburger ind på en 6. plads. En fremragende præstation af danskeren. Både han og Skibby har virkelig slået til igen. Og Bjarne Riis på rampen. Så skal vi se, hvad Riis har at give os i dag. Han skal køre på en tid, der hedder omkring 1.08. Hvis han var op blandt de bedste op til Jaskula, som man kørte med for 2 år siden. Ja, det er en meget god reference, netop af den grund. Ved at Jaskula, hvis han er virkelig kørende i år, igen kan måske være blandt de bedste i løbet. Det, han har altså en reference at køre efter.
Og endnu en må vel være Basin. Ja, hans tider vil han få. Det er jo kæmpe fordel nu her, vi har set mellemtider blive meldt, og det er klart, det er kun dem, som man direkte konkurrerer med, der er interessante for Ries. Berbassin og Sylle og Rumminger, det er jo vigtige tider at kunne få opløst. Det er fordelen ved at starte så sent, som man gør. 13 km Rumminger bedst, hele 34 sekunder bedre end Lasko Ivas. Meget imponerende. En Dorian på vej frem mod 13 km mærket. Som så vanligt. For billedet på harmoni, fremdrift. Rumminger. Mere end et minut. Et minut og 19 hurtigere end Armand de Lasco Evas. Stærkt. Basin, hamrende mod mål. Undskyld, mod 22 km mærket. I bedste tid. 10 sekunder bedre end Rumminger. Men her fakta efter 22 km. Basin, Rumminger, Lasko Ivas. Bjarne Riis. På en bedre tid end Basin. Fantastisk. Vigtigt. Bjarne Riis brænder sig virkelig af i dag. Det var fantastisk. Kører sig helt igennem. Og er måske på vej mod en fantomtid, hvor han slår dette russiske missil ud af kurs, så. Her er Indurain. Den sidste trussel. Vi må ikke formode, at Brunel kan true Riis. Og her kendskærningen igen efter 22 km. Indurain, Riis, Basin. Dejligt at læse det op. Rumminger, Mauri, Sylle. Og her er Bjarne Riis. En dansk raket. I bedste tid ved tredje punkt. Eneste, der mangler, er Indurain. 22 sekunder bedre end Rumminger, og 42 bedre end Basin. Fantastisk. Intet mindre. Det kalder jeg et herninghoved, der vinder noget. Dannebrog med vinger. Ja, det er fantastisk læsning, det her. 38,3 km. Indurain. Riis er kun 15 sekunder efter. Rumminger 37 sekunder efter. Basin 57. Mauri 1,49. Se her. Rumminger. Hidtil bedste tid, 1.05.14. Og Riis. Som en dansk hamle mod den spanske konge. Her træder Riis mod noget, der måske er endnu større. Ja, det må glæde Ole Ritter at se på dette her. En virkelig efterfølger. Som enkeltstart. Rytter her virkelig stort. Når han er Mauri. Her Basin. Riises løjtnant. Ja, som du siger det, det var interessant at se, om han kunne indordne sig på den rolle. Kan ikke slå Rumminger. Men vil lægge sig på anden pladsen for en Thibaut. Og Riis. Frideren af Dannebrog. Og efter 49,2 km. Riis bedst 56 sekunder foran Rumminger. 1,21 foran Basin. Han smadrer jo al logik.
Endorain ind på de sidste 5 km. Vi får Ries herinde med et øjeblik i målområdet. Så der røg noget af hans sadel. Men farten holdes. Næsten som om han smed et stykke af raketten. Brugt op. Men Ries 56 sekunder foran Rumminger. 1.21 foran Bassin. 2.02 foran Mauri. 3.21 foran Brøking. Det er dansk, det er Dannebro. Vi venter på Ries. Han kommer hernede bagved. Har kørt Mauri ind. Og også godt i den gule trøje, tidligere gule trøje. Ja, nu kører der ikke om marginaler mere. Nej. Så sandelig en værdig ridder af Dannebro. Ries, han er foran Indurain. Ries er foran Indurain ved 49,2 km. Det her er en vaskeægte sensation. Ries på vej ind. Godt sig. Ja, det er en fin, hvad skal vi sige, indpakning han er i, Bjarne Ries her. Den tidligere gule trøje bliver sat effektivt på plads her. Og Ries er altså på vej mod bedste tid. Det er dansk overalt. Der er flag her. Der er jubel. Der er Ries. Vandet tabløver af Bjarne Ries, der sejler ind i havet af pressefotografer. Her har vi ham. Et ansigt, der fortæller alt. Ries kommer ned i asfalten lige hernede i et sandt inferno. Politiet kommer og hjælper ham. Han bliver væltet på sin cykel faktisk. Det bliver Indurain. Han ser det gule her. Men det er en fantastisk præstation af Bjarne Ries. Så kommer han, men se det danske flag. Det sidder flot der med det spanske. Bjarne Ries inden for 20 sekunder. Og det er så sandelig ikke mere end lige, at Miguel Indurain besejrer Bjarne Ries. En fantastisk afslutning. Og her har vi så resultatet af 8. etape, som ventede Indurain på top, men Bjarne Ries pressede ham til det yderste, og det var på den sidste halve kilometer, Indurain fik hentet de afgørende sekunder. Rumminger sensationelt et lille minut efter Ries, og vigtigst af alt, Bassin degraderet til anden violin på Gewissbalandholdet, hvor Hamburger blev nummer 25 og Jesper Skiby nummer 33. I klassementet er Bjarne Ries nu den nærmeste bejler til Indurains Tour de France trone. Bassin, Brunel, Rumminger og Chalabert er kørt et par minutter agterud. Bo Hamburger og Jesper Skiby overgik også sig selv i enkeltstartdisciplinen og avancerede endnu en gang. 1995, den 82. udgave. Velkommen til denne premiereaften. Vandpantomime, ja det er det næste ord, der umiddelbart falder mig ind. For det vi troede, der skulle have været en solrig varm sommeraften her i Bretagne, ja det har udviklet sig til lidt af et orkanagtigt affære med kraftige vindstød. Det blev Jacques Durand, der vandt prologen på de 7,3 km. Med Laurent på anden pladsen, Bouchard til nummer 3. Der er ikke noget at gøre her, det er værre, vel? Får der lidt nerver på, det skal der ikke undgås. De kører stærkt, de der sprinter der, ikke? Chalabert fører, Chalabert forrest, men han bliver slået. Chandri fremme. Og Baldato vinder. Jeg står skulder en lille smule, ikke? Jeg kan bare lige rettes ud. Jeg står og virrer. Jeg har arbejdet med ryggen. Som bier.
med. Jeg kæmper. Det går den rigtige vej. Man kan ikke både stikke af 1000 meter før mål og så blive, hvad hedder det, så kraftigt spudt med. Det er jo altså ret umuligt. Og Indurain opgiver svar. Johan Brunel vinder af etappen i Liège. Skibby kører ind og sikrer sig en flot tredje plads. Og her ser vi samlet klassement. Indurain altså 31 sekunder efter Chalabert, 42 efter. Og lige efter følger så Bjarne Riis. Jeg synes, jeg manglede lidt hjælp til sidst. Ikke? Mit hold var færdigt. Jeg så dem slet ikke til sidst, da der virkelig var brug for dem. Jamen, jeg er også skide godt kørende, men det var bare det, jeg kom afsted for sent. Ikke? Men det er jo, hvad der sker. Michele, sei molto più vicino alla maglia gialla, arriverà domani con la crono. No, è importante, importante hacer la carrera regular, tranquillo, e portarla a Paris. Tak. Miguel Indurain i den gule førertrøje, Bjarne Riis er lige efter. Det er stadigvæk situationen her, hvor vi træder ind i andet kapitel af den 82. udgave af Tour de France. Og den starter med en tur fra 160 km fra Le Grand Bornand til La Plagne. Situationen i øjeblikket, ja, den er også, hvad skal vi sige, med dansk islet i hvert fald. Vi har tre ryttere i front, og det er juniors, som vi ser her fra Kelvemandskabet. Det er Alex Sylle, og det er Bo Hamburger. Bo Hamburger er altså i udbrud i det første seriøse udbrud, der er foretaget i dag. Og feltet trukket langt, langt ud. Armstrong ind imellem, han er brudt ud fra feltet på stigningen og altså kastet sig ned i nedkørselen. Forfølger de andre. Sølle, der ligger bedst i klassementet af de tre ryttere. Han er på 9. plads, 4.29 efter Indurain. Hamburger nummer 33, 11.27 efter. Vi får en ny tid her fra trioen ned til Armstrong. 30 sekunder, altså fart på amerikaneren. Og 1.40 ned til feltet. Alex Sylle, som er en meget alsidig rytter. Nå, ja, han er Hamburger frem. Han sidder der, hænger bagved, tager ingen føringer. Og her Ruet for Struet, der var med i udbruddet også, men altså er tilbage for at trække Indurain frem. Og Bassin sidder lige efter Indurain. Bo Hamburger i vanskeligheder efter Sylle. Sylle er kørt afsted. Og nu gælder det om ikke at panikke for Bo Hamburger. Holde sin egen rytme. Det er Indurain, der svinger taktstokken. Det er et typisk billede. ...3.15 fra Sølle til feltet. Her har vi ham. Bassin. Virkelige vanskeligheder. Store, store vanskeligheder. Det er den her rytme, som Indurain dirigerer, han altså ikke kan stå for. Det er en typisk situation i bjergene, men det er meget overraskende, at det er Bassin, det går ud over nu allerede. Og her er Bjarne Riis af Danmark. Og et af bjergflodløbende, som alle sammen kommer fra Isère-floden, der jo gennemløber Savoyen. Så Mirandas arbejde formentlig slut for i dag. Det er Riis. 4 minutter, Sylle øger hele tiden. Man skal passe på, Riis. Der kan let opstå huller, som vi så før. Riis et stykke, eller hænger lige nede bagved, men vi så, han fik vand fra servicevognen. Og nu sidder han efter, jeg skulle lade køre op forbi ham. Og køre op inderst. Ja, her kører de virkelig på en hylde. Med bræt fald ud til en bjergkløft og en kilde. Sylle over toppen.
her hos Lang. Og her bor Hamburger. Tiden er den, han er efter Sylle. Det vil sige, at Sylle har forceret øget enormt ned til feltet. Men det vil nok blive udlignet noget nu, når de kommer nedad igen. Og nu bliver Hamburger indhentet af feltet. Så længe holdt det. Jeg kan så bare køre med dem. Så er alt godt. Ned mod Bourg Saint-Maurice. Som ligger som ligesom ved et kryds i dalene. Bjerghøjderne. Fører videre til Aostadalen i Italien. Nedkørsler som den her bliver der kørt meget ofte 90, samtidig 100, helt op på 110 er målt på de mest dejlige nedkørsler. Der skal virkelig køre egenskaber til, og der er nogen, der er bedre end andre til det. Der kan vindes tid her simpelthen. Endorain er en af de bedste. Bjarne Riis også en af de allerbedste til at køre nedad. Og først nu passerer de toppen. Mere end 10 minutter efter Jermann her. Og det er virkelig hunting, det her. Jagt på Sylle. 2 kilometer ind til foden af La Plagne. 5.11 fra Sylle ned til gruppen med Endorain, Riis og Hamburger. Riis på hjul ved Varenk, som med tungen fortæller, at det er slidsomt. Angreb fra Tonkov. Varenk, Riis. Hamburger med trøjen lukker helt op. Og det er Marco, landsbyen Marco. Ja, Riis ser godt ud nu. Ja, nu er han placeret sig, hvor han skal. Lige præcis den der. Ja, det er de to førende af Tour de France. Miguel Indurain og på hjul, Bjarne Riis. 4.12 mellem Sylle og Tonkov. Og 4.56 til Sylle. Er Endorain i gang med at smadre det hele? Fuldstændig vildt. Sidste år var der dog Luc Leblanc, som kunne hænge på. Men i år ikke en. Sylle. 3.32 til Endorain. Det er altså fremragende at holde ham på den afstand. Det er fremragende. Ser vi dem på følgelsesløbet på de stejle skråninger. Men det ser frygtindgydende ud, det der. Sylle på vej op mod La Plagne. Ja, han kører med det store gab åbent nu. Sylle, dagens iscenesætter, dagens udfordrer, på vej mod en fortjent triumf her på La Plagne. Sylles store dag er ved at slutte. Den anden schweizer, som han kaldes efter Rumminger, på vej i mål i La Plagne. Her er det en kendsgerning. Vinder i La Plagne, Alex Sylle. Han bestemte nøjagtigt selv, hvornår der skulle slås til. Og forberedelsen var perfekt. Og han har næsten, eller vil have to, omkring 2.40 til Sylle fortsat i den gule trøje, som du siger, det er det, han kører efter. Det er den trøje, han skal have på i Paris og skrive sig ind i historien som den femdobbelte vinder, den første 5 gange træk i Tour de France.
Tonkov. Vinderen af Schweiz rundt. Man må sige, at Sylle avancerer sig til ham i dag. Pantani ind. 4.36. Bjergetrøjen ind. Her Corbino. 6.25. Det er altid billedet fra bjergene. Kommer enkeltvis ind. Eskartin, der slæbte så meget for Rummingergruppen. Dufo. Chalabert ind, 7.29. Der Ries kæmper sig ind over stregen. Vingeskud. Efter. Og her er resultatet af dagens etape, altså vinder Sylle foran Endurain og Pavel Tonkov. På de næste pladser kommer italieneren Marco Pantani og Ivan Gotti og endelig bjergklatteren Richard Virenque. En samlet stilling, Endurain i gult foran Sylle, der rykker op på andenpladsen, Ries, og så kommer Rumminger og Gotti på femtepladsen. Og her er et par udvalgte navnes resultater fra dagens etape. Tony Rumminger og Bjarne Ries kunne ikke følge med i Sylles og Endurains opskruede tempo. Bo Hamburger stak også snuden frem og satte blandt andet Bassin på plads. Bjerge er ikke Skibys livret, men han hang hederligt med og distancerede den tidligere verdensmester Gianni Bugno, der nu er helt ude af kampen om den gule trøje. Bjergspecialisterne Giapucci, Pantani og Virenque avancerede i den samlede stilling. Rieses holdkammerat Bassin gik ned, da turen gik op. Bo Hamburger gik 6 pladser frem, mens Skibby faldt 2 tilbage. Ja, det er set før nøjagtigt samme sted, at et dristigt udbrud etableres på Grottel Affære, som giver et virkelig godt afsæt, et forspring til den frygtede opkørsel af Alpe d'Huez. Og så vil vi sikkert se det, som vi også gentager os år efter år, at førergruppen opløses, så snart de kommer ind på stigningen. Nogle er stærkere end andre selvfølgelig, og at forfølgerne begynder at spise dem op, en efter en. En 31, altså hele tiden nogenlunde samme. Afstandssnoren holdes, og der holdes fast i den til udbryderne. Gotti hele tiden fremme i front af førerfeltet. Hårdt arbejdende. Ikke lyrik, der passer til Ries. Her, firespændet Banesto. Med en lille karriere. Men det er klart, det varsler virkelig en indsats fra Pantani, et angreb fra Pantani. Ellers ville Sperk intet her gøre der. Blandt sig i Banestos arbejde. Matcher meget godt i Banesto. Sylle lurer. Måske på et kontraangreb, hvis der bliver samling. Mauri. Og nummer 64, de er Sabala. Ries. Royas. Rumminger lige efter. Bøls frem. Chalabert i grønt. 1.28, de har altså udvidet lidt. Men stort set har den ligget på det samme hele tiden her, hvor Sasberg bruger sine sidste kræfter, og det accepterer Miguel Indurain. Ries ligger godt lige efter, åndse efter Diaz Sabala. 20 kilometer, 2 kilometer til opstigningen på Alpe d'Huez begynder. Og nu bliver det spændende at se følge Ries' valg, Hamburgers valg. Kan lige se en lurende Pantani lidt nede, lidt genkendelig på sit bare hoved.
I dag kan vi konstatere, at Gotti har kørt for sig selv indtil nu. Og så kører han. Pantani afsted. Han skiftede sit gear. Ruller rundt i svinget og trådte an. Ries er i vanskeligheder nede i gruppen. Han har kørt fremad. På meldinger om, at Ries har kørt fra gruppen, har et forspring og lavet et hul på en 60 meter. Men fremme avancerer Gotti. Bagud kører Ries frem. Helt foran kører Gotti frem. Pantani i kontakt. Og Gotti lige foran dem. Du ser Gotti nok det værst tænkelige for ham, nemlig Pantani. Ja, så lejerne lader til en forskel, der er på trøjet mellem de to. Og Pantani har fået det serveret, som han vil have det. Han kan bedst lide ujævne rytmer og rykke frem i ryg. Den efterladte trio og den store forfølger. Hamburger sidder stadigvæk. Og her Ries. Bjarne Ries. Fremme i nyt angreb mod tænderne. Og sammen med ham sidder Madouas. Op til Schallerberg. Ries helt i front. Med kun Pantani og Gotti foran sig. Og Ries ser ud til at fortsætte. Ries øger tempoet. Gruppen fortsætter op med Madouas. Ved regn giver vanskeligheder sammen med Escartin. Og her manden Ries har kørt fra i dag, Indurain, der nu sætter sig fra helt frem. Gotti hentet. Ries fortsætter. Har nu kun Pantani foran sig. Udvekslerne hvad siger de godt, til hinanden? Og her også en tandem. Indurain, Sylle. Ja, de kigger sig tilbage, det er klart. De ved, at den gule far lurer bagfra. Indurain på jagt nu efter dem. Men helt foran Pantani. Ries jagter ham. Bombini frem. Jeg håber ikke, han forvirrer begreberne. Skal der køres? Pantani har 5 km til mål. Schallerberg, Madar, Ries, Gotti. Måske er det Ries, der samler sig til en ny acceleration efter den her føring af Gotti. Det vil sige, de tre forreste klassementer nu samlet. Indurain, Sylle, Ries. Ries forbi Gotti. Og Indurain træder ind igen. På jagt efter ham her. Pantani, 1.26 til Indurain. Ries. Og det, der gør ondt, det er nu, at Indurain igen har sat sig foran, som i går. Det ved vi. Det koster. 1.32 har Pantani. Hans sejr kan ikke røres, medmindre kæden springer af. Indurain accelererer. Næsten uimodståeligt, skulle man tro. Men Ries hænger på. Og vinderen fra i går, Alex Sylle. Op mod tinden. Indurain, Sylle, Ries. Men det må fortælle ham noget om nye tider, eller kommende tider, Indurain, at Sylle og Ries sidder her. Bjarne Ries i selskab med Indurain, Sylle. I en stor, fornem, fascinerende bekræftelse af den stilling i klassementet. Her,
på vej mod sejr. Ny italiensk sejr på Alpe d'Huez. Forserende til det sidste med ører, som ligner han en E.T., hvor han skabt af Spielberg. Og der er han ved at køre galt. Han er simpelthen ved at køre forkert. Men Pantani får heldigvis rettet pilen op, må man sige. Alt andet havde været en katastrofe. Det er et skab, Jørgen. Vi så engang reglement, der Bunio nær at køre ind i det. Men det har de ikke lært af. De er med ind i blok, der står op i bilerne. Men Pantani gør sin præstation færdig. Flyver ind som vinder af Alpe d'Huez 1995. Og her kommer forfølgerne. Endurain, Sølle, Ries. Bjarne Ries af Danmark. Skal han virkelig på skamlen i Paris? Jeg tror, det er med anspændelsen af hans sidste kræfter, han hænger på hos Endurain her. I den forsering, der er været tale om. Og der gives ikke bonussekunder. Der er altså ikke noget at hente af placeringen, og så er det tid, der er ned til de næste. Endurain spiser grådet alle de sekunder, han kan. Men tager ikke noget fra Sølle og Ries. Ja, det skal lige være et par smuler for Ries. Det tror jeg ikke. Her er 21 efter. Ries 1.22. Og her er Gotti, der røg i svinget. Chalabert 1.22 efter. Og så fik han dækket på baghjulet igen. Og kommer ind med en katastrofalt tidtab fra Gotti, der ellers har kørt fremragende på etappen. Kommer vi regnet op. Ja, det kan jeg næsten ikke være bekendt. Her har vi altså vinderne af dagens etape. Pantane foran Endurain, Sølle, Ries, Madua og Escartin. Og her er en række udvalgte resultater fra 10. etape. Chalabert, Virenk, Gotti, Rumminger kunne ikke følge med, da Pantani for alvor accelererede. Bo Hamburger kom pænt med hjem, mens Skiby, som forventet, sloges indad for i det hele taget at komme hjem. De seks første navne i klassementet hedder fortsat Endurain, Sølle, Ries, Rumminger, Gotti og Chalabert. Ries mistede 2 sekunder i forhold til Endurain, men de 3 andre led næsten minuttab. Pantani, der kørte så umodståeligt i dag, er stadig over 12 minutter efter Endurain. Også andre gode klatrere som Mauri, Chiappucci og Virenk er fortsat langt efter manden i gult. Bo Hamburger avancerede 2 pladser, mens Jesper Skiby faldt 3 pladser tilbage. Velkommen tilbage til denne filial af Paradis, for det er vel det, Bjarne Ries på det nærmeste har gjort Frankrig til. I hvert fald i Alperne. Nu er vi kørt ned fra dem. Rytterne er på vej mod nye 199 km, eller ude på dem, på vej mod Saint-Étienne. De forlod i middags Bourg-Dossang, og i øjeblikket har de omkring 67 km tilbage. Situationen er den, at 8 mand er i udbud, og de 8 de har 7 minutter og 25 sekunder ned til feltet. Et felt, der omfatter Bjarne Ries, Bo Hamburger, Skiby og selvfølgelig Endurain. De 8 mand i udbud er Erik Brøking, det er Rolf Jermann, det er Bonan Horta, kubaneren, det er Chandri, Frans Madsen, det er Taffi, det er Rolf Aldag, og så er det Armand de las Cuevas. Ja, de ruller jo igen ind i et nyt landskab her fra bjergene ind i Rhône-Alpes-regionen, provinserne Dauphiné og Lyonnais. Jeg sidder Ries sammen med den meget omtalte Bombini og taler om tider formentlig. Hvordan ser det ud? Brøking er den nærmeste hos ham. Der er 14 minutter til Brøking. Og ser vi på hans situation, så har han 3.33 til Sølle lige foran sig. Lige efter sig 2.19 til Rumminger. Og til Gotti, ja, der er Ries 2.20 foran.
der så Skibby lige ude af øjenkrogen, kunne man se, han vendte lige hovedet ud til siden og så Dannebro far forbi. Pantani, vinderen fra Alpe d'Huez. Og Indurain har været en tur bag feltet. Ja, der er kun 7 km hen til bunden af bjerget. Så skal han også løftes frem, inden de kommer dertil. Der kører til foran, 9.09. Må sige, det har et pænt forspring. Med et par 50 km til mål. Ja, det er her inde i centrum af landet. Flere af sådan knortede steder findes. Det er meget bølget terræn. For eksempel Puy, Puy de Dôme, de der ting, som også ofte er med i Tour de France. Barske bjerge midt ind i landet. Og så begynder opstigningen 1220 meter over havets overflade af toppen. Når de har passeret Col de Lyon, så er der en lille nedkørsel, og så går det igen op til La Croix de Cobourg. Nedkørsel igen til Saint-Étienne med flat opløb. Jermann Breuking, Chandri og Mandy Las Cuevas. 9.11 har de. Øget med 2 sekunder. Men der vil nok ske en indskrænkning af det forspring, der bjerget for alvor indtages. En kvartet bestående af Breuking, Bonanhara, Bonanhora er det, han hedder, Chandri, Altag, Cuevas. Og det er deres Cuevas' forsering, som har fremkaldt frafaldet. Forserer virkelig meget. Bonanhora sammen med Chandri. Og det må også siges at være en ny præsentation af Chandri. Ja, ellers normalt sprinteren, holdkammeraten Rolf Sørensen, både ven til Rolf Sørensen. Det er deroppe, det skal. Og hvis de ellers har tid til det og lyst til det, efter overskud til det, så er der en flot udsigt over Massif Central og Rondalen herfra. Man kan se helt over til Alperne herfra. Og Ries sidder, hvor en mester skal være. De sidder der 1, 2 og 3 i klassementet igen i dag. Indurain, Sølle, Ries. En colombianer og en englænder på vej som de første op over Col de Lyon. Norminger har bevæget sig op på siden af Indurain. Fortsat 7 minutter. Ries finder ud til højre i vejsiden, venstre i billedet. Finder hele tiden positioner, hvor han kan holde øje. Og her toppen er Col de Lyon. Og situationen på toppen er Col de Lyon. Ja, det var Bonanhora først over, så Chandri, Aldag, Taffi, Breuking, 2 minutter og 10 efter. Armand de las Cuevas alene, 3 minutter og 50 sekunder efter. Han har altså også måtte slippe Breuking-trioen. Virenk, 56 efter det samme, Indurain og Ries og den øvrige gruppe. Men Ries har ikke Paris endnu som sit punkt, men hans gule trøje som punkt. Det er det, han kører efter hele tiden. Ja, så går der ned mod Saint-Étienne. Og her feltet med Indurain og Ries.
Ja, efter alt at dømme, så skal det blive en leg, en kattens leg med musen her. Men han har virket som om, han har haft kontrol, fuld kontrol, Chandri. Indleder den lange spurt. Hvad har Bonnenhorter? Han kommer. Bonnenhorter kommer. Og, men Chandri vinder. Chandri holder ham væk. Bonnenhorter lige op og viser forhjul i synsfeltet for Chandri. Men Chandri først over stregen. Kaffi kommer. Og han kommer uimodståeligt. Ingen kan svare på det. Aldag forsøger. Og Aldag gør det. Aldag inden ham. Flot kørespurt. Og tiden ned til venstre er den tid, der er gået, siden Chandri og Bonnenhorter kom ind. 5.31. Og feltet. Ries i fjerde position. Og så kommer Schallerberg. Ries går med Schallerberg. Og det er en ordentlig svej fra Abdujabedov mod Ries. Så det var farligt, han kører Abdujabedov, der her igen slår Schallerberg. Lige nøjagtigt. Men han er lige ved at vedre Ries. Ja, det ser ikke godt ud. Og det, de kører om smuglerne her. De kører om de små point. Og lille Abdujabedov kører, som om det er livet, det gælder. Ja, hver gang han ser en målstreg, ja, så begynder han på det der. Men puha, når Ries ikke var tættere på ham. Chandri, vinderen af etappen. Aldag vinder af spurten om tredjepladsen. Efter Taffi åbnede den, Røyking. Og så de Las Cuevas, der lagde an til noget stort i dag, men ikke rigtig formået at fuldføre det. Men som du har sagt, det er som med ham som med Røyking. De er ikke rigtig i form. De forsøger, vi ser lige svejet igen her. Prøv at følge Ries Abdujabedov. Ja, der er det sket. Det er lige efter svejet. Ja. Men det var grimt. Det var et grimt øjeblik. Det er virkelig værd at rose Bjarne Ries for hans virkelig elegante undvielsesmanøvre. Rominger, Ries og Endurain kom samlet hjem og fik noteret samme tid som Schallerberg, der blev nummer 7. Bo Hamburger var med i samme gruppe, mens Jesper Skibby sat over 20 minutter til i forhold til etapevinderen Chandri. I den samlede stilling skete der overhovedet ingen forskydninger. Rækkefølgen er fortsat Endurain, Sylle, Ries, Rominger, Gotti og Schallerberg. Heller ikke på de næste fire pladser er der sket nogen forskydninger. Pantani, Mauri, Tonkov, Eskartin og er ikke kommet tættere på selve toppen. Bo Hamburger formåede også at holde sin position i klassementet, mens Skibby, som sagt, havde det vanskeligt og faldt hele 11 pladser tilbage. Og det er bestemt ikke et gratis udbrud, et gratis forspring, de her seks mand har oparbejdet. Og alle har været klar over faren fra starten, at det lige ved, at Schallerberg har forudsagt, at han vil gå i offensiv, så det er hårdt tilkæmpet. Det er virkelig, det er et meget, meget seriøst udbrud. Og han har Melchior Mauri og Stevens med sig. Men som de kan se, som billedet er lige nøjagtigt nu, sådan har det været hovedparten af tiden. Schallerberg trækker selv, vil selv insistere på at holde det forspring og komme hjem med nogle minutter. Og så har der været styrt. Francis Moreau, tror jeg. Moreau, der i går sat 4 minutter til i forhold til frontgruppen på den Sana ud til siden og ind på række 10.45. Accelerationen omkring spurten har åbenbart givet de 5 sekunder. Nu Polti også fremme og blande sig forrest i forfølgelsen. Fragtfuldt landskab kører igennem i dag Auvergne, gennem departementerne Haute-Loire, Ardèche og La Lozère. Og defekten hos Bovard.
Og der venter altså fortsat bjerget Côte de Chapelle, 1450 meter, og så er den frygtelige stigning ved Mont du Cossé. Et svar på truslen fra Chalabert. Og Chalabert effekt. Og straks uro overalt. Midt i den stort opsatte mission, defekt hos det store navn. Det var en hurtig operation til gengæld, sammenlignet med den, vi så før bagude med Chassalmanden Bouvard. Det er vel også forskellen i mekaner, kyndighed og materiel. Stevens ned og hente ham. Og derfra ligger Mauri som næste punkt. Og på den måde trækker de Chalabert frem til gruppen igen. Ja, det var ikke mange sekunder, han mistede på det. Man kører så sandelig også mere igennem nu for os i feltet. Côte de Chapelle. Og derfra, der er der omkring 30 km nedkørsel. Ja, Stevens er ved at være blød. Det er tydeligt. Så har lavet kæmpe arbejde. Han kan ikke følge med mere. Det er som om Ries har kigget løbet ud. Han ved, hvornår han skal spare, og ved, hvornår han skal give noget. Men selvom det skulle lykkes for Chalabert at komme derop, så må vi jo formode, at Ries står med de bedste kort i Pyrenæerne. Jeg tror, sådan som det har været indtil nu, der virker Ries som en bedre bjergkører end Chalabert. Chalabert i eksplosion op ad bjerget. Utrolig acceleration af Chalabert. Han har virkelig fået lavet et gevaldigt hul. Ja, Bortardo måtte også opgive og komme helt tæt på Chalabert. Og nu, før var han løftet frem af Mauri, nu bliver han løftet frem af et meget begejstret publikum, som gerne vil have en 14. juni sejr til deres mand, deres favorit. Her er Pantani, der sætter sig frem. Vi har rank på jul med ham. Så Indurain, Ries, Rumminger. Og nu skal Ries hænge på. I hvert fald hænge på Sylle. Og Indurain. Pantani. Vild acceleration. Ja, Ries er, hvor han skal være, det må man sige. Og disponeret præcist. Pantani ser, om han får luft. Kan han komme fri fra Indurain? 6.30 fra Chalabert til Pantani. Har det hul, men det bliver nok lukket på nedkørslen af Indurain Ries. Og hvor er Sylle henne? Sylle er vanskeligheder. Ries kører med Indurain. Glimrende. Indurain kører helt ind på Pantani. Ries kigger og ser, at Sylle ikke er med. Ja, det er jo dejligt bekræftende syn for ham. Her er Chalabert ind på den sidste kilometer. Pantani på vej mod toppen. De sidste kilometer op. Lige bagved ham, Indurain. Den største dag at vinde på for en fransk mand. Han sprang ud i foråret med sejr i Milano San Remo. Vandt så Flèche Wallonne, og her på Bastille-dagen vinder han 12. etape i denne udgave af Tour de France. Sådan. Flot i scenesat. Flot, flot, fuldendt. En sejr for Onze-mandskabet. Triumf for Chalabert.
Ja, det så fantastisk godt ud med Rig. Og lave hullet ned til Sylle. Det var noget, vi kunne lide at se. Her er det Botardo, hans holdkammerat, der træder lojalt i frontgruppen. Der triller mod mål. Mauri kommer over til venstre. Ja, Mauri en trussel. 6-49 var der mellem Ries og Mauri. Mauri inden 48 sekunder efter. Perron. Og på bjerget er Pantani, Indurain, Ries, Sølle, Rumminger. Rumminger, der er også blevet smidt af. Og her Pantani, men lige efter ham kommer Indurain og Ries. Det kan være en meget vigtig investering for Ries, det her, at tage... Ja, hvis Sølle går ned. Hvis Sølle smider et eller to minutter her. Det er jo mere end tiden, som han mister. Det er også den psykologiske betydning af at kunne slå Sylle og Raut på den her stigning. Det er peger fremad mod pionerne, hvor vi ikke tror, at Chalabert kan stå distancen over for Ries. Og Indurain kan kigge på Pantani hele tiden. Han slipper altså ikke helt væk. Men de klæder hinanden, de to trøjer. Pantani kom ikke væk fra dem. Og spørgsmålet er, om ikke Ries skal prøve at komme afsted nu. Jo, det er de i hvert fald, men de er lige gode nedkører. Og du går han frem. Ries accelererer, prøver at investere i at tage sekunder til den gule trøje. Og i hvert fald til Sylle. Så må det ikke Ries vil kunne ordne Indurain i spurt her. Og i hvert fald Pantani. Indurain, der ikke kører for at vinde de spurter. Det har vi tydeligt set. Der er gået 4 minutter og 45. Ries som torpedo fremad. Og han når at holde Mauri væk. Det er sikkert nu. Så situationen i det samlede klassement vil være Indurain. Spørgsmålet er så Sylle. Så Ries frem. Ries angriber. Indurain bliver siddende. Pantani kommer med ham. Den lille, lette Pantani. Og Ries kan ikke trække ind. Pantani ind. Og så Ries. 5-40. Det vil sige, at han holder Mauri væk med et minut. Et minut og ni sekunder. Og Sylle kæmper ind. Her er resultatet af dagens etape. Laurent Chalabert vinder foran Prudenzana, Botardo, Mauri, Perron og endelig Pantani og så Ries på 7. pladsen. Og her er et par udvalgte resultater, altså Bjarne Ries og Indurain distancerede Sylle med 17 sekunder. Også Gotti og Rumminger satte tid til i dag i forhold til Ries. Jesper Skiby agerede hjælperytter og hjalp Bo Hamburger igennem en mindre krise i afslutningen. Laurent Chalaberts imponerende kørsel på dagens etape førte ham fra 7. pladsen og direkte ind som nummer 3 foran Bjarne Ries. Også Mauri avancerede i klassementet. Han er nu oppe på 5. pladsen foran Rumminger. Gotti har kontakt med de forreste, mens bjergspecialisterne Pantani, Giappucci og Virenk stadig hænger noget i klassementet. Bo Hamburger rykkede 4 pladser frem, mens Skiby hoppede hele 8 pladser frem. Nummer 60 km har den tidligere verdensmester her, Lance Armstrong, og han er i et hårdt udbrud, som han har etableret med Bonnenhorter. Bonnenhorter fra Kelme, kolumbianeren, så sidder Cenk Gjalta der, og altså Armstrong og Tjakov som den sidste. Og Tjakov, der er
1,52 efter i det samlede klassement. Men her ser vi forskellen ned til feltet, og det er altså voldsomt tal. 16 minutter og 50 sekunder. Og i dag har en af de interessanteste ryttere, i hvert fald før start, forladt løbet, nemlig Tonkov. Tonkov er ude, og en anden mand med problemer, ja, det er faktisk Alex Sylle. Han har nogle problemer med sit venstre knæ. Og det sagde Ries. Der fortalte Ries også i aftes. Og det var jo ikke noget, han var meget ked af. Og så 102, Rutschakov. Han ligger helt tilbage med 1 time, 52 minutter og 30 sekunder efter. Er der ikke nogen direkte trussel mod Indurain i øjeblikket? Det må man konstatere. Lagouf-floden. Ja, vi er i dag i rigtig Midi, det man kalder Midi, Sydfrankrig. Førfyren er Midi-Pyrénées, Languedoc. Et vidunderligt landskab. Mange gamle slotte, gotiske kirker, små charmerende byer. Sølle sidder lige bag Indurain, lyserødt. Sølle med det dårlige knæ. Umiddelbart kunne man ikke se noget. Det gælder også om at maskere det, kamuflere sig. Hvis man har en skade, og det er velkendt, ja, så er det jo vigtigt, at man ser ud, som om man er frisk. Men Rumminger, som vi lige så her, han sad også med fremme, da de gik ind mod stigningen, den sidste stigning i går i Mante. Og da han så, hvor stejl den var, så sagde han simpelthen, nej, det kan jeg simpelthen ikke klare, sagde han. Og så valgte han sit eget tempo og kom og sat til yderligere tid til. Det er virkelig en resignationens Rumminger i år. Det ligner ham slet ikke. Han har altså ikke kunnet sætte sig op til at have den styrke, den angrebsløst, som vi har set ham tidligere. Og han satte mere end 40 sekunder til Ries, og i det samlede klassement, der er Ries nu 2,56 foran Tony Rumminger. Feltet på den lange nedkørsel mod Castres. Så angreb fra Bajala. Lambra med. Bjarne Ries. Oppe og lægge armen på skulderen af Gérard Rouet. To ryttere, der kender hinanden godt. Brennan Hoder, Chick Yalta, Lance Armstrong og Tjakov. Ind på de sidste 10 kilometer. Vi kender ind på en af de typiske skyggefulde veje går igennem, midt igennem landsbyerne. Det her feltet trækker sig hamburger. Det bliver revet sig løs fra feltet, ser det ud til, ja. Og Banesto tager det stadig roligt. Og så kører Tjakov. Og Tjakov er sted. 1 kilometer til toppen, Armstrong med ham. Hvor kommer han? Hvad gør han? Og så har Armstrong det godt nu. Han har sit bøde lige foran sig. Nu kører han. Hvad har han så at skyde med? Og Tjakov svarer fremragende igen. Armstrong kommer ikke op, tror jeg. Han nærmer sig, men det bliver jo Tjakov. Han kunne ikke. Og Tjakov kører den hjem. Og får den hårdere. Klart oversprintet. Ja, han kommer tilbage. Når han det. Forfølgerne. Perona først fra Lambra. Lige efter ham. Millesi. Og bagerst Frankie Andrew.
om feltet. Riis side om side med Indurain i anden række. Andrej ser ikke ud til at kunne svare. Det bliver Perona, der kører sig helt over i højre siden. Milesi. Og den tager Milesi sig af. Ja, eller kommer han lige Perona. Her bor Hamburger på vej ind. I anden position. Lurerne på at køre en spurt. Prøver sig selv af i den sammenhæng. Og det kan han jo. Det ved vi fra hans etappesejr sidste år. Stille og roligt. Trillende ind. Fagini ligger også med gult, og så Bjarne Riis helt fremme. Pas på, ingen risiko. Så kører Jalabert inderst til venstre, men Asko Djabadov først. Og spurten bliver vundet. Selve spurten bliver vundet af Asko Djabadov. Kornier holdt lige ind. Men spurten, det var Asko Djabadovs foran Jalabert. Og vinder af dagens etape bliver altså Sergej Utsjakov fra Polti-mandskabet. På anden pladsen Lance Armstrong, og nummer tre blev Zengjalta. Bo Hamburger kom trods lidt problemer med bentøjet flot igennem dagens etape og kom ind på en 8. plads. Ellers kom de centrale ryttere i klassementet, Indurain, Sylle, Jalabert og Riis samlet ind. Også Skiby hang med de store ryttere hjem. Der skete ingen forskydninger i tid mellem de fire øverste i klassementet. Rækkefølgen er fortsat Indurain, Sylle, Jalabert og Riis. Bo Hamburger hentede næsten 4 minutter på Indurain i gul og konsoliderede sin placering som nummer 21. Jesper Skiby rykkede en enkelt plads frem. Og det bliver formentlig i hvert fald det næste stykke tid, indtil de når frem til de første bjerge, til de første virkelige stigninger, som kommer ved Port de Lare. Og det er en kategori 2-stigning. Her ser vi på Hamburger helt fremme. Det kunne altså tyde på, at han har noget i benene i dag, og vil prøve sig af i Pyrenæerne, som han også har annonceret. Og det er altså Banesto med en Carrera-spids, der slår ud nu. Mejía sidder fremme, Riis der midt i billedet. Og vi kommer jo igennem et meget smukt landskab i dag, Ariès-floden. Det er Ariès-departementet i øvrigt. Det er altid så indbydende at komme til Pyrenæerne. Måske ikke så meget i toge, men det er jo de der bløde, sensuelle kurver sammenlignet med Alperne. Meget mere indbydende, blindværkagtig invitation til spillet op i bjergene, oppe på de høje tænder. Der vil Riis sandsynligvis komme til at arbejde sammen med Indurain mod Pantani. Og Riis har folk fremme, og folk kører sig i stilling. Meget tydelig forberedelse. TVM-holdet viser sig lidt, begynder måske at køre Hamburger i stilling igen. Og så angreb. Og for TVM er det den bakker, Robin, der har været i den prikkede bjergtrøje. Og for Aki er det Risse, Dante Risse. Pantani kører frem. Det er Njo. En by, som er meget berømt for sine grotter med forhistoriske tegninger af dyr. Jægerfolket fra 12.000 år før Kristus fødsel. Og Riis har placeret sig. Han er godt omgivet af holdryttere. 3 mand. Og nu gælder det for Riis om at kalkulere rigtigt. Se, Rumminger sidder og snakker med sine folk. Der pønser han på. Riis sidder lige bagved, observerende. Ingen tvivl om, han har godt øje for Rumminger. Men selvfølgelig også for Capuzzi, som sidder til venstre for ham, og Pantani. Og se forude de høje pyrenæer med skyer og tog. Fuldstændig indpakket.
nyt angreb. Og Avshakov, det er gårdsdagens vinder. Og Polti. Og Rumminger kører. Rumminger foran, Rumminger efter. Ries er kommet helt frem, så han ligger i 6. og 7. position i feltet. Og Pantani. Pantani kører. Ries frem og holder øje med Indurain. Hvad gør han? Prøv at se, hvor let Pantani kommer op til Rumminger. Han fortsætter forbi Rumminger. Og så er han op ved den bakker. Og Robin. Og snart har han forladt dem også. Utroligt hurtigt. Ries gør nok det mest fornuftige, han kan nu. Holder sig til Indurain. Og her er forfølgerne til Pantani, Eskerteng, Rumminger. Og her er han. Og så er Rummingers eventyr slut. For denne gang, Ries Indurain kommer op. Og Pantani, hvis vi ser på ham som trussel mod Ries, ja, så er der 6.38 fra Ries på 4. pladsen ned til Pantani på 8. pladsen. Det skulle være en komfortabel pude. Ries kører væk. Spørgsmålet er så, hvad Benister vil gøre ved det. Vil de lade ham køre? Vil de prøve at gå efter ham? Han tager ud til at få hul. Det er virkelig en ekspedition, der vil noget. Ries som solist på vej mod toppen af Port de Lair. Chalabert efter ham. Chalabert efter Ries. Sylle har lagt sig frem. Så er Chalabert inhaleret. 40 sekunder mellem Pantani og Ries. Det vil sige, at Ries kører ind på Pantani. Nu kommer de op til Ries. 36, 37, 38 sekunder. Du ser Ries, det er Indurain. Men hvad er det at se Sylle? Her var en motorcykel er væltet. Endnu en gang. Så der er om at få den væk i en fart, inden rytterne kommer. Ries. Lige foran Mejia. Hamburger angriber. Bo Hamburger i angreb. Og han får formentlig lov at køre af Indurain. Ja, han viste stor appetit i alperne, og nu tager han for sig af retterne i Pyrenæerne, det må man sige. Virkelig stærkt. Så øger Aparicio tempoet også her i forfølgergruppen. 3.16 ned til Indurain-gruppen. Nu begynder der altså at blive voldsomt hul. Bjarne Ries er kort. Ries kører igen. Angriber går efter Madoir og Pantani. Sylle er klar over truslen fra Ries. Hamburger ligger lige på ydersiden af ham. Ries er hentet af Indurain og Sylle. Vinder af første etape i Pyrenæerne. Den 14. Marco Pantani. Og så handler der om tid. Men Madoir udgør ingen trussel i den samlede stilling, som sagt. Ligger langt tilbage, 17 minutter efter. Indurain 11 efter Bjarne Ries. Og lige her er de. Og se, her står Madoir næsten stille. Indurain sprinter efter ham. Det ligner ham ellers ikke, men han spiser Madoir, tror jeg. Nej, det sidste, han holder lige nøjagtigt. Hvad der er? Og Sølle får muligvis et par sekunder til Ries. Det er meget flot selskab, Hamburger i der. Og et lille minut vil der blive at hente til Bjarne Ries mod Chalabert. Der her hyldes over stregen. Det ser godt kogt ud, må jeg sige. Virkelig brugt. Hamburger, en stor præstation. Her Broussard.
Og sådan vil de komme drøsende ind i målområdet. Og så er der fødselsdagskage til Don Miguel. Marco Pantani viste igen sin uimodståelige evne til at accelerere i bjergene og vandt sin anden bjergetappe. Ellers kom Ries flot hjem på en 6. plads 5 sekunder efter Indurain. Men vigtigst af alt, Bjarne Ries åd 49 sekunder i forhold til Laurent Jalabert. Bo Hamburger kørte en formidabel etape og distancerede blandt andet Rumminger med 2 minutter. Også Jesper Skiby kom flot igennem det for ham ellers ubehagelige bjergrige terræn. Gotti hoppede op foran Mauri. Ellers er rækkefølgen den samme i toppen af klassementet. Ries smed nogle sekunder i forhold til Indurain, men hentede til gengæld 49 på Jalabert. Marco Pantani avancerede til 7. pladsen, men er stadig et godt stykke efter Indurain tidsmæssigt. Bo Hamburger hoppede 4 pladser frem og er nu nummer 2 i ungdomskonkurrencen efter Pantani. Jesper Skiby rykkede også 4 pladser frem. Så det er Saint-Giron. Den gamle kirke. Saint-Vilicé. Meget befæstet klokketårn. Typisk gammel bykerne. Og så er rytterne sendt afsted. Der er 130 tilbage af dem, af de i alt 188, der var til start. Og det vil sige altså lidt mere end 30% af feltet er væk. Her dagens store menu. 206 km med 6 store frygtede stigninger. Og blandt dem Peresort, Col d'Aspin, Tourmalet og til sidst opkørslen her mod Cotteret. Så har vi Ries. Ries sammen med Hamburger. Og ja, endnu en af de typiske kirker. Meget nøgterne. Romansk. Bjergflod igen. Mange af de bjergfloder, de tager deres udspring inde i bjergene, og regnvandet siver ned i klipperne, som er meget porøs, kalkholdig, og samler sig i underjordiske floder, store grotter, og de fosser sig ned af bjergsiderne. Her var der angribes og sig selv, og så er vi rent der. Og så er der ved at være samling. Og styrt her. Alvorlig styrt den der. Og Tjakov tror jeg, det lå her. Ser ud som om en rytter har ramt en af de piller. De skarp kantede piller, som står her ved vejsiden. Bjarne Ries pænt på plads i forreste del. Og så Hamburger sidder pænt. De store ved at finde frem til fronten. Indurain, Jalabert, Sylle, Ries. Bouchard har sat sig frem. Det er heller ikke til at tage fejl af. Så ved vi, det handler om Virenque, der sidder lige bagved. Ja, det er som en lang lunte på vej mod eksplosion. Det er et flot billede af nedkørslen. Ja, det der var lige før det her. Mesteren selv, Miguel, kører frem til udbryderne. Hvad vil han fortælle der? Sæt det på plads. Han kan ikke lide den uro. Det er hvem var det? Han skulle kigges to gange. Og så efter Armando Las Cuevas. Det er en demonstration, der ved noget. Hvor skal du hen, du? Simpelthen. Det er det, han siger. Det var det, vi hørte, han gjorde over for Brunel forleden dag.
Men det koster utrolig mange kræfter at ligge og køre på den facon, inden man skal arbejde perisut. I jul på Bo Hamburger. Ja, ja. Endorien er tilbage i sin flok. Jeg lige ved at tro, det var Hamburger en gang til. Og vi rank kører. Vi rank afsted. Og Banesto trækker feltet. Og Chalabert ligger lige efter. Jeg ser, at rytmen bliver brudt hele tiden. Vi rank rykker frem, uden at det er hans tur sådan set at tage føring. Virkelig godt kørt at bo Hamburger. Med Rank kører, med Rank forsøger at komme alene, eller i hvert fald få øget tempoet. Helt hernede sad Bjarne Riis. Selvom Pantani har to store sejre, så må man sige, at han kører flot i bjergetrøjen i Rank. God serie i dag igen. Først over de første tre bjerge. Hamburger med gul ryg. Velkørende. Helt fremme Capuzzi. Bonan Holler. Og Mauri. Hamburger, Escartin. Dufo, Fajparicio. Et flot billede af en rytter i udbrud. Ricabi Rank. 2.17. Og vi ringer nu omkring 20 km hen til opstigningen La Col d'Aspin. Putzi tager over fra Mauri, Escartin, forfølgergruppen og Bo Hamburger. Opstigningen Col d'Aspin startede seriøst foretagende for Virenque. Slitagen også ved at blive synlig på Hamburger. Ricard Virenque kom først over Port d'Aspé, så over Manté, derefter Périssourde, og nu ser han snart toppen af Col d'Aspin. Hamburgers gruppe, jagende Virenque, på vej ind i det hårdeste terræn, på vej på Tourmalet. Ja, det er virkelig legendernes mødepunkt, Tourmalet, passet. Så mange gange har de store ryttere passeret alene i spidsen. Og så er Hamburger væk fra gruppen. Capuzzi accelererer. Escartin, Mauri, Brennan Holler og Hamburger måtte slippe. Men Riis her har smidt kasketten, står klar, vugtende på cyklen til et nyt møde med Tourmalet. Og så har Røge sat sig frem. Og Bjarne Riis kører. Bjarne Riis angriber. Riis i angreb her på Tourmalet. Riis ud i lyset, op mod tænderne. Og lige efter ham dernede, Sølle. En direkte duel med Sølle. Riis har 12 sekunder til Sølle. Og 22 til gruppen med Indurain.
Det er Sølle, som forfølger ham. Og Sølle og Indurain. Indurain kørte op til Sølle. Og Chalabert sat. Chalabert væk. Spørgsmålet er, så kan Sølle hænge på Indurain. Det er jo en god motor at få sat foran. Ja, det må være en triumf. Uden lige for andet år i træk. Tourmalet. Første år toppen af Tourmalet. Capucci. Escartin. Hvordan holder? Skal Ries hænge med? Mauri på vej over som den femte. Og her er Hamburger. Kraftig acceleration fra Indurain. Indurain, Sølle, Ries, 3.20 efter. Mirain gik i gang med nedkørslen, der strækker sig over 30 km. Chalabert, 4.39. Er han efter, det vil sige 1.19 er Ries foran ham. Men her, ja her spiser Indurain. Ser ud som om han hygger sig, som om det ikke har tæret så slemt. Det var Bo Hamburger. Ries er kørende, han er kommet af med Chalabert. Hvad kan han gøre ved Sølle? Tempoet lidt for uroligende, langsomt. Her tænker på Chalabert. Hvor er han? Er han på vej? Muligheden er der i hvert fald. Ja, der er Horatio trækker her. Det er godt for Bo Hamburger, for det er tempo, der er åbenbart, han stadigvæk følger godt med i. Men det, ja, der har vi netop ja. Chalabert. Men vi så også Indurain kigge efter Ries. Hvorfor kommer Ries ikke frem og laver noget? Chalabert kommer op. Chalabert op hos Ries. Hos Hamburger, hos Sølle, hos Indurain. Mirank på dagens sidste, men absolut meget, meget vigtige opkørsel mod mål her i Courtrai. Og Ries hænger. Ries i vanskeligheder. Ries er sat af. Eller han kørt. Ries er kørt fra gruppen. Ries er kørt fra Indurain-gruppen. Det er det, han er. Han kører fremme her, øverst i svinget, og har fået hul ned til Indurain, ned til Onze, ned til Chalabert og Sølle. Og hvad med Indurain? Op til Madras. Op til Ries. Men det lykkes ikke. Sølle her. Så kører Bjarne igen. Ries kører igen. Indurain efter ham. Chalabert kører hernede. Men Sølle kommer altså med endnu en gang. Skartin, Capucci, Bonnenhora. Har kørt en meget, meget fornem Pyrenæ-etappe. Men det bliver kørsel om sekundære placeringer her, hvor Ries igen kører. Den store fugl med det tunge tråd. Madras. Ries. Gotti. Gotti trækker Ries. Sådan skal det være. De presser de sidste kræfter ud. Det samme gør Ries, der her kører ind mod de sidste 4 kilometer. Madras har åbenbart ikke kræfter til at tage føringer. Det har Indurain desværre. Gotti hænger på dem. Og vi rænk i hyldest. Ries fortsætter.
flot 3 kilometer. Dette er en vinder. En formidabel fuldendt ekspedition. Det bliver Capucci som nummer 2. Bonanhora og så Eskartin. Og det er flot fejde. Og formidabelt kørt igen med Bjarne Riis. Her er godt ind på Crête de Luz. Mens der spurtes bagfra. Så det bliver ikke meget, han får smidt syd af. Men noget. 2.29. Ja, Sylle, det er 5 sekunder til Sylle. Men lad os se, hvor meget det bliver til Chalabert. Og vinder af dagens etape er altså Ricard Virenque. Efterfulgt af Chiappucci, Buonarroa, Eskartin, Bjarne Riis, Endurain, Alex Sylle og Madua. Og i den samlede stilling fortsat Endurain i gult, efterfølgt af Sylle, Bjarne Riis op på tredjepladsen, Laurent Chalabert og Ivan Gotti. Bjarne Riis fik altså ikke knækket Endurain og Sylle, men fik sat Laurent Chalabert med 2 minutter og 3 sekunder. Rominger har fortsat vanskeligheder med at hænge med de bedste i bjergene. Bo Hamburger fortsætter fremgangen, mens Pantanis rolle i Tour de France forsvandt på Col du Tourmalet i dag. Skiby kom med hjem inden for tidsgrænsen. I den samlede stilling generobrede Bjarne Riis altså tredjepladsen foran Chalabert. Bo Hamburger rykkede en enkelt plads frem, mens Skiby faldt en enkelt tilbage. Vi er i Po på denne tragiske dag efter Fabio Casartellis død. Her følger vi ham i prologen. Den første dag. Fabio Casartelli begraves i morgen i fødebyen Como. Ære være hans minde. Et mindeløb. Ja, for man ser jo også to Motorola-folk næsten konstant. Fremme. De fik af deres sportsdirektør Jim Osovitz spørgsmålet, om de skulle fortsætte i løbet efter deres kammerats dødsfald, og besluttede enstemmigt, at de ville fortsætte. Og det var og den måde mener de, at de bedre ville kunne ære hans minde. Riis. Og igen, det må være godt at se for ham. Hamburg og Skiby, også opmuntringen til dem. Ja, et af de karakteristiske billeder fra sløjferne, hvor de kører i hver sin retning, som om så må sige. Han er syr sig ind i landskabet. Og bagud ser vi det, de har forladt. De høje bjerge, de centrale pionerer. Motorola-kæden kører stille ind i Po.
Og hele Motorola-gruppen kører frem foran feltet. Motorola i et smukt minde for deres kammerat, for deres kollega, italieneren Fabio Quartararo. Velkommen til Bordeaux, til denne 17. etape i Tour de France, hvor vi kan se, at vi har en rytter udbrud. Vi har netop fået en melding om, at det er første gang, de rører lidt på sig i dag, og ellers så bliver dagen på 246 km i 39 graders varme. Det er simpelthen kosten for rytterne denne torsdag. Og det er Thierry Marie, der har kørt. Og det kan jeg sådan set ikke overraske. Banesto nu frem i feltet. Vi har indtaget deres pladser. Rumminger. En mand, der ikke har det godt i den ulidelige varme som i dag. Massas ved floden Bøbe. Typisk tidligere befæstet by, hvis historien går helt tilbage til romernes tid. Og her den førende Thierry Marie. Og 228 ører hele tiden, Marie, har fundet et godt tråd. Og her Bjarne Riis, der jo har 3.13 til Alex Sylle, men det er svære 3.13 at få has på. Og så er Thierry Marie Cadillac, som bilen, og det den bynavn hænger sammen også med bilen, ved at det var en emigrant her fra egnen, som grundlagde Detroit, den store bilby, hvor Cadillac'en bliver lavet. Cadillac, og der er jo også en god vin, en rigtig god vin herfra. Synlige afstand op til Thierry Marie. Og nu en perfekt iscenesættelse for sprinterne og måske for Skibby. Så lukkes bogen for dagens fortælling om Thierry Marie. Og så er scenen overladt til Zappalini. Is i forreste del af feltet. Ind i Bordeaux, Pont de Pierre, en af byens gamle broer. Og så er der MG, der forsøger et angreb. Og virkelig en tandem og sender afsted af Ferretti's hold, der i forvejen har to etappesejre, Valdato og Chandri. Meget usædvanligt at to fra samme hold, alene i udbrud. Og så må man sige skakmat. Hvad er det sket? Stevens foran for os i feltet.
Polti med sprinteren Fidanza. Lige efter med tre mand. Afleveringsramperne gør os klar. Mercatone også fremme, har hurtig mand i Faganini. Så danse. Mauri kører. Og Madsen lige efter sig. Men Polti trækker det sammen igen. Og Skibby forsøger. Skibby kører 2 kilometer igen. Skibby forsøger at komme afsted. Mercatone går med ham. Og så er det lige ude Skibby. Poli og Skibby. Fræk udfordring, fascinerende udfordring for Jesper Skibby. Han er for travlt. Kan du ikke? Ja, alt for travlt. Det er det samme. Men han har et godt hul. Og de er på vej ind mod den sidste kilometer. Slangen fra side til side. Og så ind mod den lange opløbsstrækning. Sidste kilometer. Skibby i ønskeposition. Nu kommer der ryttere bagfra. Skal trædes igennem. Koncentrere dig om dig selv, din egen kørsel. Og så kører der Poli til højre. Skibby med. Ikke mig. Det er Ekimov, der kører. Ekimov først. Skal det virkelig lykkes ham? Skibby kommer. Skibby kører ind, der skal Ekimov. Skibby kører nu fremad. Skibby op på siden af. Ekimov næsten. Nu kommer feltet. Skibby stopper igen lidt op. Kører nu, Skibby. De sidste på 100 meter. Skibby! Men her resignerer han. Skibby resignerer. Dujabarov i midten med Shalabaya i grønt. Og Dujabarov og Sabel. Det bliver Sabel. Erik Sabel. Snyder dem alle. Puha. Og Skibby helt ude på læberne. Men ind igen. Det var et virkelig godt forsøg af ham. Og vi så igen en prøve på, hvor mægtigt et ansigt han har, når han kommer væk. Her godt set, så sent. Efter at de har kørt de to Jermann og den anden MG-rytter ind. Men kigger han så ikke for meget tilbage? Jo. Det er det samme igen. Han kigger mere bagud end fremad. Igen facitlisten for årets etape til Bordeaux. Fire rytter har været helt i front, har været afsted. Det var Simon, Bugno, Schaller og Collas. Og de blev så forfulgt af en ny gruppe. Da de havde 1.40, blev de forfulgt af en ny gruppe. Chandri, Pisix, Ferragato, Banar og Manzoni. Men der er meget uro foran i feltet. Og 74 kilometer til mål. Men den episode indtil nu i dag, vi har hæftet os mest ved, ja, det var på et tidspunkt efter godt 50 kilometers kørsel, der prøvede Bjarne Riis at stikke, men så kørte selveste Indurain frem og neutraliserede hans udbrud. Riis har taget kasket på.
også vigtigt at beskytte sig mod den sol. Også et råd fra løbets læger, Dr. Port og Nicolet. .45 har de to her. Har de mere mod snart? 3.50. Dordogne's lyksaligheder, som feltet har været igennem, har været besunget af mange digtere. Blandt dem Henry Miller, amerikanske forfatter, som boede i Frankrig. Han sagde, det kan være, at Frankrig en dag ophører med at eksistere, men Dordogne vil overleve. Ligesom de drømme, der giver næring til menneskets sjæl. Sølle over til venstre i lyserødt. Mandorain, åbenbart tilfreds med tempoet. Køres med betydeligt større konsekvens her i udbrydergruppen. Og så forsøger Armstrong. Armstrong angriber. Og det er virkelig med punch i pedalerne, må man sige. Et seriøst angreb fra den tidligere verdensmester, Lance Armstrong. Og lad os se angreb igen. Følg ham hernede til venstre. Forbi Farigato, der kun når ind til ham et blik og ikke rører sig. Ingen rører sig faktisk fra Armstrong væk. Køres fortsat i ryg hele tiden i udbrydergruppen. Det er 25 km mærket. Og så er der forsøg på at forfølge ham. Jamen. Taffy ser sig tilbage. Har ikke lyst til at gå med. ...20 sekunder har Armstrong til gruppen her. Vienne-floden, som har givet departementet navn. Haute Vienne. Og nyt angreb. Lely kører. Lely er afsted. Men altså helt foran Lance Armstrong. Så de to forfølgere her. Den bakker Taffy. Og lige bag dem, ni mand med Brunel Ekimov. De sidste 5 kilometer, så er de ved at komme op til Taffy, og den bakker. Ferrigato, Ekimov og Robin. Men helt foran dem, Lance Armstrong. Og Armstrong ind på den sidste kilometer. Kører Ferrigato. Prøver en sidste udfordring mod Armstrong. Han kan se mærket fra den sidste kilometer, men han kan ikke se dagens vinder, Lance Armstrong. Han er her. Gør sig klar. Det er han, Lance Armstrong, som vi kender ham. En cowboy, der virkelig havde ladt sin cykel i dag og fyret den af på det helt rigtige tidspunkt. En vinder. Amerikaneren Lance Armstrong i Limoges.
Ja, det går rundt og rundt nøjagtigt som i Evreux. Vi husker Skibby. Undskyld, lavede sit store nummer. Så man kan faktisk ikke se dem foran, før man kommer meget, meget tæt på målstregen. Ekimov kører frem til en tredje plads, som man tager foran Dufo, Den Bakker og Taffi. Og Ries fremme forreste del af feltet. Også Hamburger i midten med blårøde skuldre. Smil så vi. Skibby. Kim van den Laar. Det er utroligt, at også sprintes om det i dag. Men Ries rullende ind så godt ud. En gestus, et tegn, måske en tilegnelse af sejren til den afdøde Casartelli, holdkammeraten. Og heroppe er vi ved teknologicentret i Limoges. De tre danske musketerer i Tour de France kom med hovedfeltet hjem og blev noteret for et tidstab på 7 minutter og 54 sekunder i forhold til vinderen Lance Armstrong. En samlet stilling gled Bo Hamburger ned på 17. pladsen. Bruno Senghialta over 6 minutter foran Hamburger på den 15. plads, der ville udløse en OL-billet til den talentfulde rytter. Nu må Hamburger efter al sandsynlighed vinke farvel til OL-deltagelse, da han dermed ikke kan opfylde det danske udtagelseskrav. Etapevinderen Lance Armstrong og Jesper Skibby spiller sekundære roller i klassementet. 57.15 siger hans tid nu. Det er ved 40,5 km det samlede klassement. Altså ingen tvivl om Rises tredje plads. Det er bare maksimum hele tiden her på de sidste par kilometer. Pumpekraft ud i pedalerne. Og en dansker får fuld damp på vej mod mål. 58.04. Og han får bedste tid. Han slår Rumminger og kører en fantastisk finale de sidste 6-7 kilometer Ries. 58.22, 17 sekunder bedre end Rumminger. Altså kørt 14 sekunder bedre end ham på de sidste 6 kilometer. Og Ries konsoliderer altså sin tredje plads. Næste mand ind er Sylle. Og også presser sig godt på det sidste. Men han er et minut efter Ries. Hans stil, hans harmoni og kraften, der lyser ud af det. Men Ries holder sig stadigvæk inden for et minut på Indurain som den eneste. Og det er utroligt flot. Og Rumminger også. 48 sekunder. Og det vil sige, at på de to enkelte starter sammenlagt, ja, så er det et minut, at han har slået Ries med. Ja, det er virkelig helt sensationelt. For det er jo her, Indurain plejer at tage mange minutter fra sine konkurrenter. Smadrer dem helt. Og her, facit. Indurain 48 sekunder bedre end Ries. 1 minut og 5 sekunder bedre end Rumminger.
feltet ude på de sidste 155 km af de i alt 3.665,3. De alt skal tilbagelægge. Så feltet i Chavreuse. I Chavreuse-dalen. Altid et klassisk passage for Tour de France. Goddag. Skibby. Og Ries. Og rytterne begynder så småt at nærme sig. Paris. Og så er kongen ved at tage plads i karetten. Eiffeltårnet, velkommen til Paris. Men når først de kommer ind på Champs-Élysées, Bjarne Riis også søgt frem, omgivet af holdkammerater. Og her i bunden af billedet ser vi L'Equipe, arrangøren af Tour de France's hus, bygninger her er simpelthen i Issy-les-Moulineaux og oversalen. Flere ryttere begynder at lure på fronten nu. Så feltet breder sig ud. For en sprinter, der er der ingen flottere præstationsbakke end Champs-Élysées. Og vindespurten her, det er simpelthen kroningen af en sprinter. Så skal de ned på Quai des Tuileries. Lige ved siden af Tuileriehaverne ved Louvre, og så opad Champs-Élysées. Ries lige efter Sylle, og de ligger faktisk 1, 2, 3, Indurain, Sylle, Ries. Og vi er nu ved Tuileriehaverne, Rivoli. Og mine damer og herrer, må vi præsentere på Champs-Élysées, landevejens helte. Og himmel råbende jubel. Og her er triumfbuen i billedet. Igen en kilometer til målstregen med Kria. Vancella der er med, men vi kan se Novell. Novell ruller på vej op bagude. En flot kulørt slange, der kommer op. ...26 sekunder. Chalabert har lagt sig lidt frem. Ries er der. Rumminger, da han ude på eventyr, så skulle det faktisk være første gang siden Gysen Esbjerget, hvor han prøvede, men blev ladt tilbage, knust af Pantani. Og det er et felt med fart på. Pilespids. Pegende mod Mekia-kvintetten. Ja, Stevens kigger sig tilbage. Nu må der komme andre frem. Ja, var han dog en værdifuld arbejdskraft for Chalabert og for Sylle. Ries satte sig frem. Hamburg kigger sig lidt omkring. Det kunne være fint at hammerstyre et par af sine ryttere frem og hjælpe med at trække udbryderne ind, så Skibby måske kunne komme afsted. Ja, Champs-Élysées tager sig fantastisk ud sådan en festdag med trikoloren hængt op overalt. Jeg tror, at Ries pynser på noget. Det er en hård dyst, de har kastet sig ud i. Og det er nådesløst jagtende felt lige efter den. ...20 sekunder kun. Ud på sidste omgang. Mauri trækker. Så kører Bo Hamburg og Skibby op, så vi. Skibby kører frem helt ude til højre. Bo Hamburg er foran ham.
Friis i 4. 5. position. Han har 3 holdkammerater foran sig. Chalabas er langt fremme. Mekia fører. Fra Polti-mandskabet mod Tjarkov inde. Totting kører, Chalabas i midten i grønt. Og så kommer Abdeljabarov, Fagini, Abdeljabarov. Det er Abdeljabarov for anden gang i karrieren. Abdeljabarov, der jubles nede i feltet hos novellrytterne. Ries en lille smule resonerer ind i samme skibby. Miguel Indurain, og nu står han her som den største mester i Tour de France. Studie af en tidsmaskine. Ofte har jo den nuværende præsident, Jacques Chirac, nemlig da han var borgmester for Paris, været den, der overragte den gule trøje, også et udtryk for prestigen og den store interesse. Og så tror jeg, at vi skal have treenigheden i toppen. Vi skal have Miguel Indurain på skamlen endnu en gang. Og denne gang får han følgeskab af Alex Sølle og Bjarne Riis. Bjarne Riis i sin holdtrøje fra Gewiss Ballan. Et hold, han formentlig bliver på. Vi synes selv, Stanebro har klædt ham godt løbet igennem. Men en lyseblå tornado har han været. Tillykke, Bjarne Riis. En stor mester. Og dansk cyklings største præstation nogensinde. Miguel Indurain, 90'ernes mester i Tour de France. Alex Sølle, en kronprins, en mulig kronprins. Lad os håbe, Bjarne Riis til venstre, lige når at hoppe ind imellem i kongerækken. Med billedet af de 3 store ryttere, vinderen af Tour de France. Sølle til højre som nummer 2. Bjarne Riis til venstre, nummer 3. Jesper Skiby, Bo Hamburger og Bjarne Riis kom med feltet hjem og blev noteret for samme tid som vinderen Abdeljabarov. Og her er så den historiske slutstilling i Tour de France. For første gang er en dansker sluttet som nummer 3 i det store klassiske etapeløb. Bjarne Riis overgår dermed sin egen 5. plads fra 1993. Også Bo Hamburger fortsatte fremgangen. I 1993 blev han nummer 31, sidste år nummer 20 og altså i år nummer 17. Jesper Skiby sluttede som nummer 49 i klassementet. Det er utroligt, det han gør her. Ja, det er det. Ind på scenen blandt de forreste igen. I hans sidste år. Ja, efter at have været i krise.